Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vi tester den her lyd her. Den her lyd, vi tester. Vi tester den her lyd. Den lyd, vi tester. Til verdens bedste podcast. Yes, sir. Yogi Chris. Hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Yes, sir. Yes, sir. Lidt højere end mig, ikke? Jeg snakker lidt højere end dig, måske. Ja, du kan også altid justere undervejs. Sidder du med høretelefonerne på undervejs, eller? Okay. Ja, skal du altid justere på et eller andet tidspunkt, så... Ja. Nu er jeg sådan vane til at være super tæt på mikrofonen, fordi når man laver musik og rapper, så siger man, at man skal kysse mikrofonen, så læberne skal helt så glide op og ned af mikrofonen. Ja. Så... Det er nice. Ja, så det er at gain den helt ned, så der kommer ikke noget af... Fedt, mand. Det er lige... Sorry. Skal de justere, ligesom Submarine, skal de ind og ud med noget luft, så den ikke... Skål, du gamle. Skål i noget sort te og... Vand. Ren vand. Hvad hedder det? Og der er vand, ja. Dobbeltfiltre. Nej, bare filtrere faktisk, ja. Det er godt nok. Bare filtrere. Mm. Fantastisk. Jeg plejede jo at køre dobbeltfiltrering før, jo. Så du kørte det filtrering, hvordan var det dobbelt? Var det bare dobbelt igennem kanden? Maskinen der. Ioniseringen. Og så, den du havde under vasken, da jeg så godt i Valby. Du havde det i hvert fald. Du havde det i Valby, havde du det ikke? Jeg har ikke haft det under vasken. Lige meget. Var det ikke dig, der havde det under vasken? Nej, det var det ikke. Det var en, der arbejdede i hallen, der havde det under vasken. Sikkert. Ja. Osmosefilter. Ja. Nå, nok om det. Fedt. Alrighty, vi er i gang. Vi er i gang. Jamen, lad os rulle. Så er her. Langt om længe. Velkommen til. Tak. Det her, det er jo så det 9. afsnit nu af Fedt. Yogi Chris og venner. Så i dag har jeg jo en ganske særlig person med her. Så man kan sige, en stor del af podcasten kan jo reelt set takke dig for dens tilblivelse. Jeg skulle nok være kommet derhen, men lad mig bare sige sådan, at jeg har trukket rigtig meget på dig i nærmest alle faser af... alle faser. Det har været lyd, det har været redigering, det har været også bare indholdsmæssigt, og du har til tider givet mig kærlig spark for at komme i gang. Og det er en ære at være med i til det, altså hele det der proces, ikke? Det var så fedt at se det på det udefra. Ja. Så hver gang, det skete et par gange, hvor... altså hvis man kender dig, og de gæster, du har haft her, langt de fleste af dem har jo kendt dig rigtig godt. De ved jo, du er typen, der har rigtig mange bolde i luften på en gang. Plus du har sådan en livsstil, som er for dig nemt. For mange andre kan det godt være sådan, gør han virkelig alle de her ting på en gang, og kan meditere, spiser han på den måde, har han valgt den livsstil og sådan ting, ikke? Så det er helt naturligt, når man har så mange bolde i luften på en gang, så kan man godt nedprioritere nogle ting. Og de få gange, du har nedprioriteret podcasten, og måske male lidt mere, eller spille lidt mere guitar, og det er så blandt de få ting, du gør. Ja. Så har jeg tænkt, at du er den der podcast der, ikke? Fordi din stemme, din face, måden du gør det på, det hele, det package der, det skal du blive ved med, ikke? Og så var det lige en god samtale, vi havde, hvor jeg lige prædikede i måske halv teams rant. Og så var du sådan, jamen ved du hvad, hold nu kæft, Jorgen, jeg skal nok gøre det, ikke? Og så er det her fantastiske ting, det er blevet men nu skal vi lige sige, og selvfølgelig har du kommet i mål med eller uden den rant. Det er bare... knister af fedt i gang. Det havde bare taget lidt længere tid. Ja, det er det, ikke? Og i forhold til... også med træning og mig. Nogle gange sidder jeg fast i træning, og så har vi snakket, og så jeg lægger på. Så har jeg sådan Chris, man, han er fandme i gang, man. De der arme, man har fået, skulderen buller ud. Nu bliver jeg nødt til at gøre det, ikke? Selvfølgelig har jeg trænet på et tidspunkt. Men når man lige får sådan en snak der, ikke? Boom, så kommer den der knist der, ikke? Så er det lige sådan turbo. Går det lidt stærkere. Ja. Det er det, man har venner til. Det er nemlig det. Det er til at sparke en i gang. Så... Ja. Men i hvert fald tak for de mange indspark. Men som sagt, inden vi kaster os ud i alt for meget snak her. Sean, du er jo en af de venner, jeg har kendt i kortest tid, reelt set, ikke? Vi lærte hinanden at kende i 2017, hvor
hvor vi arbejdede ude i lufthavnen sammen og tog kurset. Ja. Vi behøver sikkert, vi nævner ikke firma-navn. Vi nævner fint. Skulle vi komme med røverhistorier derfra. Men vi tog det her kursus, hvor vi så arbejdede som portør ude i mens jeg har taget overlov fra min tjans som pædagog på et fritidshjem. Ja. Så jeg tænkte, jeg skulle ud og tjene nogle penge. Hurtige penge. Det var så noget helt andet, der kom ud af det. Ja. Og jeg vil faktisk sige, hvis jeg skal sige noget, Sean, så vil jeg sige, så har du været den bedste ting, og jeg kunne få ud af det. Og du jo kan sige, lige måde. Målet var pengene for mig også, men det her, det er jo de penge, jeg er blevet tjent og brugt for længst. Ja, lige præcis. Ja. Og det var halvt år tid siden, mand. Det er 5 år siden. Ja. Og det her, det fortsætter stadig, ikke? Så det var, it was meant to be. Ja, det er right back at you. Ja. Så, og man kan sige, det sådan vores forhold har været sådan meget specielt, altså, fordi du er, selvfølgelig jeg lever selvfølgelig et specielt liv, men for mig er det jo bare almindeligt, fordi det er jo det, jeg gør, ikke? Så jeg tænker ikke så meget over det, men på mange måder, så er du også en meget sådan særlig karakter. Og du er sådan en meget dedikeret menneske, og du er sådan en, som når først du går i gang med noget, så lærer du alt om det. Så jeg er nødt til at sige det. Det passer godt til brillerne der. Der er helt sikkert noget nørd i dig. Forstået på den måde, at du virkelig er ekstremt koncentreret, når det er, hvis du beslutter dig for at finde ud af et eller andet, så er det bare sådan, altså du vender hver en sten. Så skal der research. Så skal der research. Og det er simpelthen sket så ubeskriveligt mange gange i vores korte forhold her, det er, at hver gang jeg bare sådan har haft et eller andet, så har jeg bare sådan tilfældigt spurgt dig om det, og så har du bare vidst alt om det, og jeg bare var sådan tænkt, hvordan kan han vide noget om det her? Og vi snakker hårdtab, så vidste du alt om det. Jeg var sådan begyndt at kunne synes, jeg var blevet lidt tynd i toppen. Så spurgte jeg, eller jeg ved ikke engang, hvordan jeg kom ind på det, og så vidste jeg så bare, at du havde bare været igennem hele møllen. Du skal bruge Apecia. Og så har det været, der var det her tidspunkt, hvor min mor var meget syg. Hvor jeg vil have eksperiment, altså jeg har snakket med min mor om det, for hun var deprimeret, ikke? Og så har jeg talt med hende om at i forhold til psykedelika og prøve noget. Og der vidste du bare alt om det også, og kunne hjælpe mig på flere måder. Og det var sådan igen sådan her, hvor jeg havde bare sådan en tilskyndelse til at spørge dig. Fordi jeg selv var sådan i vildrede omkring det. Og hvorfor skulle jeg spørge dig? Jeg anede jo ikke, at du overhovedet vidste noget som helst, men så viste det sig bare, at du vidste rigtig meget om det. Det var i sig selv ret spændende også. Som sagt, jeg ved ikke, hvor meget du får røbe, men... Ja, skal jeg komme ind på det nu? Det må du gerne. Jamen, det var bare, Så bestemmer du selv, hvad så bestemmer jeg selv, hvor meget... Nej, men altså, det er jo fortid, så nu er jeg jo i gang med alle mulige andre ting, men... for at gøre en lang historie kort, helt tilbage i 2010, der en af mine kammerater, Q, vi sad og så en film med Jack Black. Han tog nogle champignon-lignende ting, så spiste han det, og så blev det meget spændende, og så han farverige ting og sådan ting. Og der var 19 år på det tidspunkt, ikke? Og så kom vi ind på et forum, hvor vi så læste, at der er noget, der hedder Magic Mushrooms. Så tænkte jeg, det var noget bullshit, ikke? Selvfølgelig tager du et eller andet grøntag og spiser, og så sker der alle mulige ting. Mm-hmm. Og det var jo 2010, ikke? Altså, internettet og podcast, Joe Rogan, alle de der ting, det var ikke så stort i forhold til psykedelika. Og så begyndte vi at undersøge mere om det. Så kom folk med sådan nogle lange historier omkring, hvordan og hvorledes det er, når man tager den her ting. Så undersøgte vi endnu mere nærmere, og så var der reference til den film, vi så med Jack Black. Kan jeg huske, hvad den hed. Og så var vi sådan, vi skal lige se film en gang til. Vi så film igen, og så var vi vanvittigt interesserede i det. Ja. Og så derfra, så startede hele min interesse i psykedelika, om det er svampe, LSD. Og så, okay, Europas mest potente svampe, det er i Danmark. Det vokser op i Danmark. Så lidt længere ned. Mere sådan her. Men mod, ja. Direkte, det er fint bare. Okay, ja. Gør det, som du gør. Så du kan selv tilpasse den. Det er bare mere, at den ikke peger den der vej. Ja, okay, ja. Så spol tiden frem til 2017, ja, som 17, også 18 18, måske. Fordi... Nok 18, ja, fordi vi var stoppet. Du var stoppet, og jeg var ved at stoppe. Ja.
Så inviterede du først mig og en anden hjem hos dig, hvor du lavede lækker mad. Nu så fortæller jeg lige historien her. Så jeg havde inviteret reelt set var det en af vores fælles venner, Nikolaj, som vi også arbejdede sammen med der. Og jeg havde spurgt ham, om han ville komme, tror jeg. Så jeg kan ikke huske, Morten var også med. Men det var hjemme hos mig kun. Hjemme hos dig var det kun Nikolaj, det er rigtigt. Ja, det er sådan her, det var. Og så havde du, ham og dig, I har så talt sammen. Og vi har jo ikke talt så meget, som jeg har talt. Nikolaj var den, jeg talte mest med. Og så har du sådan sagt, om du ikke kunne komme med, og så Nikolaj han spurgte os, jo selvfølgelig kan du komme med, og så blev det så fundamentet for et langvarigt... Og det er mange af de ting, det var meant to be, ikke? Om det var hårdtab, eller jeg vidste om de her ting, eller ting, jeg har spurgt dig, hvor du har vidst rigtig meget om det. Det er bare sådan, hvordan kan det være det? Men jeg er hjemme hos dig, bum, og så laver du lækker mad, og så følger jeg, det var min tur kort tid efter det, et par måneder efter det, det var min tur til at invitere. Så inviterede dig og Nikolaj hjemme hos mig. Og Morten. Og Morten også hjemme hos mig. Og så efter vi spiste noget mad, jeg lavede noget lækker vegansk glutenfri mad til os alle sammen, hvor noget iransk mad. Så måske et par timer efter, så kom du stille og roligt hjemme på, kender I nogen, eller kan det være? Det er ikke fordi, jeg er meget påpasselig med at komme ind på det, ikke? Og du brugte så lang tid med at komme ind på det, at det endte med, at vi sådan kiggede på hinanden, mig og Nikolaj, sådan, hvad er det, han spørger om? Så er det sådan, okay, jeg siger det lige ud. Psykedelika, har jeg hørt om det før? Og så er sådan, og så bliver jeg lidt bange sådan, er han PET, eller hvad fanden ved? Og så snakker du mere. Og så snakker du videre, og så Nikolaj spurgte ind til det, hvor han vidste jo godt. Og så kom du ind på, at jeg vil gerne anskaffe noget psykedelika svampe, nogle magic mushrooms, til min mor, som gerne vil eksperimentere med det, nu hvor hun var i den situation, som hun var i. Og bare lige for at forklare til dem, der ikke ved det, fordi det blev fuldstændig mørkelagt siden 70'erne. Men grunden til, at jeg holder fast i, at det er vigtigt at tale om det, det er simpelthen, fordi der er så meget forskning på det nu, der er fuldstændig, gør en ende på al den virkelig fejlslagne diskrimination, der har været omkring psykedelika, fordi det viser simpelthen, at det er et mirakelmiddel i forhold til posttraumatisk stress og krigsveteraner, alle mulige folk. Alt, hvad du depression, hvor det har vist sig at være, reelt set, det stof, som formentlig har den mest positive, ikke vanedannende effekt af alt det farmamedicin, der er blevet fremstillet. Så derfor så har jeg sådan, nu er det betydet, at vi åbner posen op omkring det, og ikke er flove over det. Det har der også været sådan en bølge omkring de sidste par år. Men ikke så meget herhjemme, men i hvert fald for folk, der følger med lidt bagud med sådan nogle ting. I Joe Rogan og alt sådan ting, så vil de se, at det snakker de helt åbent omkring. Der kommer rigtig mange gæster, hvor man tænker, nu mister de rigtig meget på det, men de snakker meget åbent omkring det. Og så var det også med cannabis for nogle år siden, de skulle snakke om det, og så begyndte vi at stille og roligt åbne op her i Danmark. Men du er tilbage til den, så kom du ind på det, og så var du meget påpasselig, stille og roligt fadede du ind til at spørge, har du noget? Har du nogle svampe? Vidste du om, hvordan jeg kunne fat i? Kender du til det til at starte med, og så kan man få fat på, kender I nogen som et eller andet? Og så sagde jeg, sjovt, du siger det. Kan du se det her lille firkantede plads ved sådan noget tv'et der, som er meget tomt? De ting, som plejer at være der på tv-bordet, det er på mit soveværelse. På rejst op, gå ind på mit soveværelse, så åbner jeg døren. Og på det tidspunkt, der groede jeg jo svampe selv. Groede svampe, Golden Teachers og Macanai svampe. Også Taikopensi, så 3 slags svampe, alt efter de har forskellige, hvordan de gør, ligesom med cannabis, der er forskellige grains og måden du kan mixe det på, sådan er det også med de her svampe. Så åbner jeg døren, så var du sådan, og Morten sagde, Sean, hvem er du? Hvorfor har du svampe på din? Så var jeg sådan, jeg prøvede at gemme den, fordi jeg gad ikke at overhovedet åbne den der can of worms, hvor I kommer ind, hvor det er en svampe. Så sagde jeg gemmer den bare, altså det er jo ligegyldigt. De kommer aldrig nogensinde til at spørge eller noget. Det er jo så ikke relevant overhovedet. Kommer Chris ind, går der en time eller anden, så siger han, kender du nogen, der har psykedelisk svampe? Så, og det var sådan det første store ting, hvor vi havde rigtig dybe samtaler omkring det, ikke? Fordi hvis der kommer nogen og spørger mig omkring noget, som er, hvad kan man sige, i mangens øjne tabu, og de har det helt sådan, har det okay med det, og de har sådan en forståelse, så
Og så ved man, okay, jeg har dig på et helt andet niveau. Vi kan snakke sammen på et andet niveau. Du er ikke typen, der bliver hjernevasket af medier, eller hvad du ser, eller hvad du hører. Du går hen og undersøger, du finder ud af din egen holdning til det, ikke? Ja. Og der var det for alvor første gang, jeg kunne mærke, du er den type, du er den person. Og det var så der faktisk fra svampen af, som for alvor vores venskab, det sådan groede, og jeg begyndte at stille dig en masse spørgsmål om det. Ja. Ja, man kan sige bare lige for at dvæle en lille smule bare ved psykedelika, ikke at det her, det bliver omdrejningspunktet på podcasten, men så er det jo, altså jeg har jo selv haft erfaringer med det før jeg blev yogi, og der var ingen tvivl om, at det var da det var det dybeste, jeg nogensinde har oplevet, altså sådan rent eksistentielt, altså hvor jeg har prøvet noget LSD-lignende. Jeg ved ikke lige, hvad det var, men det var sådan nogle party-trips, sådan et lille frimærke, mange år tilbage. Men det var virkelig, hvor jeg, altså udover sådan selveste den psykedeliske oplevelse, som jo i sig selv er sådan ubeskrivelig, så det er bare det her med, altså efterfølgende, der begynder man kan man begynde at virkelig sådan sætte virkelig spørgsmålstegn ved hele ens eksistens. Præcis. Men på sådan en plan, sådan ukritisk, eller jeg ved ikke om det er ukritisk, men på et ikke sådan dømmende plan, hvor du virkelig kan forholde dig til din tilværelse, altså som jeg aldrig nogensinde har gjort før. Så det var i hvert fald en af det var det der sådan virkelig gjorde det for mig, ikke? Ja. Især en som dig, altså man siger jo, når man tripper på vej ned igen, det man kalder for death of ego. Ja. Og der kan man også virkelig mærke, ikke? Hvor det er fuldstændig ikke ens egen alter ego personlighed, man har her en ego, der sådan vurderer ting. Og en som dig, som har været yogi i så mange år, sådan death of ego trip situation. Det er sådan ja, man kan sige det altså mål for mig er jo reelt set at opnå faktisk egoets død. Præcis. Og være i en tilstand af ren væren, hvor der ikke længere er altså skuespil, ikke længere er manipulation. Og det er jo netop det, som man kan opleve momentant igennem for eksempel indtagelse af forskellige psykedelika, hvor det altså, man ser. Altså, det er så bare ikke, kan man sige, vedholdende, og det er det, der er forskel i hvert fald for meditation, det er, at det mål, det er, at det skal være en varig tilstand, uden nogle negative sideeffekter. Ja. Det også kan vise dig vejen, men det du laver, det er jo livsstilen simpelthen, præcis, ikke? At vågne op hver dag og prøve at opnå det, som man opnår momentært af du præcis, ved, og tage noget LSD eller svampe. Og det er altså det er benhårdt arbejde. Der er ikke nogen nem vej. Man kan bruge det som sådan et referencemiddel, og så, men hvis man bare begynder at gøre det bare for at gøre det, så er jeg sikker på, at det mister den dybde, og så bliver det bare noget braller som alt muligt andet. Ja. Og plus at også at psykedelika de har, og kroppen kan ikke, altså hvis du tager det, lad os sige 2 dage i træk, så er der 0 effekt. Ja. Der skal gå 3 måneder, før du er reset komplet. Så du kan tage 10 gram i dag og være fuldstændig væk på det, og snakke med Gud, og så hvis du tager 10 gram en uge efter, så kan du måske mærke et eller andet, at det klør lidt. Ja. Du ved ikke, at det er lige det, du ved. Så det er ikke ligesom alkohol eller andre stoffer. Altså kroppen har sin egen med, at det her det er bare stifinder, det er bare sådan lille, du ved, du får lige en smagsprøve på, hvordan det er at opnå. Og så skal du ud og arbejde, ikke? Ja. Så skal du ud og arbejde, og det er det, du har gjort i mange år, ikke? Det der med at virkelig meditere på livsstil, ændring, alt. Så det var igen bare sådan et lille nedslag i forhold til sådan, altså hvad det så var der, som du beskriver, egentlig bragt os nærmere hinanden. Så senere har der været nogle andre ting. Altså bare sådan alt muligt. Vi har jo selv begge to sådan, vi er meget interesseret i sådan helbred, vores fysiske helbred, også psykiske helbred, og det er også noget, der afspejler sig for eksempel i vores forhold til den arbejdsplads, vi var på. Fordi jeg tror, vi kan vist godt være enige om, og det tror jeg, der er mange sådan der har været derude igennem, kan man sige, apparatet derude, det er et benhård arbejdsplads med nogle sådan ret forældede værdier. Blandt andet blev vi jo mødt med den her altså mafia-metode, fagforening, som bare som bare talt ind i mit oprørsgen, ikke? Altså hvor jeg fik lyst til det stik modsatte af det, der blev bedt om, ikke? Altså vi mere eller mindre så blev truet til ikke mere eller mindre, vi blev truet til, at vi skulle være. Hvis ikke du var med i fagforening, så kunne du godt smutte, for så vil de gøre dit liv et helvede, ikke? Ja. Og det sagde de jo bogstaveligt talt ordret til før allerførste møde.
Så det er sådan nogle ting, der var sådan, hvad har vi gang i her, ikke? Så, ja. Og det har vi sikkert også haft talt om, ikke? Det der, altså jeg ved i hvert fald, jeg var meget fortørnet over hele den der introduktion der, så... men derudover, så havde vi jo nogle gode snakker jo også, ikke? Over kufferterne, vi var portør, så det vil sige, vi hæv og sled i de her forbandede kufferter her, ikke? Og lå inde og i de her bitte små kabiner, og så var vi ude på flyplads og så videre, og så videre. Så i det hele taget var det sådan, altså jeg oplevede arbejde som værende mega stressende, altså det var for stressende for mig, altså det der med lang sådan hvilepause, og så lige pludselig er det bare afsted, så er det bare 100 km i timen, og du ved, og ja, jeg brød mig ikke om det. Struktur. Ja, men det var på, når man er på pladsen, men ikke? Det er sådan noget, fordi det ændrer sig dag for dag, ikke? Altså, også det, så har du nattevagt, så har du morgenvagt, så har du 4 timer, og så 11 timer. Så kommer det hele vejen der, kun på en 4 timers vagt, skal du hjem dagen efter, eller 13 timers vagt. Ja, det er rigtigt. Og så på toppen af det, så er det med fagforeningen, og dine ledere, og nogle af kollegaerne, og så videre. Ja, lige præcis. Det er faktisk rigtigt. Ja, det havde jeg ikke glemt det der med, at lige præcis der var morgener, hvor så møder du ind klokken 4, ikke? Og så har du måske en 4 timers vagt, eller så har du en 11 timers vagt, eller og så videre. Så det er rigtigt. Ja, det var virkelig svært at få et liv til at hænge sammen på den måde der. Men ikke desto mindre, så var det også sjovt, og der var masser af gode folk derude. Virkelig, virkelig. Og det var det, der også var spændende ved at være derude, ikke? Det var det der med at opdage, at du ved, at der bare var juveler iblandt sådan de her lidt gamle knarker der, ikke, der havde været derude måske i 10, 20, 15 år, ikke? Så, men det var spændende, og som sagt, så var der jo alle de unge der, som jo var sjove, og masser af sjov og ballade derude, så det var en god tid. Det var jo ikke, vi var der ikke så længe, men i forhold til lige sådan vores arbejdsindstilling, der blev vi også, kan man sige, testet, og hvor jeg tror, vi begge to overraskede andre ved at bare sige, jamen hør her, altså det her, det definerer ikke os. Altså det definerer ikke mig som person. Fordi vi havde nogle episoder, ikke? Der var jo the legendary moment, hvor jeg i sandhed trådte i karakter. Og Chris sagde, det spiller jeg ikke. Nej. Fordi de kom ind og snakker med Chris med, jeg har mere anciennitet, end du har. Du skal gøre, hvad jeg siger. Så slutter Chris af med en skakmat. Det spiller jeg. Så er det bare sådan, okay, det er ligegyldigt med ancienniteten, hvor arbejder 40 år, ikke? Hvis du har ret, så har du ret. Hvis du ikke har ret, så har du ikke ret. Ja, det kan vi sige, det der var, det var jo en episode, ikke, hvor der var en af de ansatte derude, som var ekstremt ubehøvlet over for alle nye, specielt alle nye. Det var sådan helt over the top. Altså, der var du ved, altså, vi var jo skrækslagende for ham, ikke? Altså, du ved, og så en eller anden dag, hvor han så gjorde det, han så plejede bare svinede mig til ude på pladsen der, ikke? Vi står, du ved, jeg er stresset nok i forvejen, ikke? Og så bare sådan helt ud af proportioner, sådan bare fik sådan en kæmpe sviner, hvor jeg egentlig bare satte en fod i jorden, og så sagde jeg, det stopper du bare med lige nu. Og hvor det lige pludselig, så stod der lige pludselig, du ved, sådan 10 af kolleger omkring, og så videre, ikke? Og så, gør han det? Sagde han det? Men hvor det igen bare var, altså, jeg tror bare, at det der var vigtigt for mig, og i hvert fald at statuere på det tidspunkt, det er, at jeg er fuldstændig ligeglad med netop med hvem du er. Det giver dig bare aldrig nogen ret til at tale ned til mig på den måde. Altså, hvis jeg har lavet en fejl, ja, fint nok, så kan du hjælpe mig med at forstå det, men du skal ikke stå og svine mig til, og slet ikke foran andre mennesker, og der er mennesker på fyldpladsen. Men han bøjede sig også, fordi jeg bare blev ved. Altså, jeg insisterede bare og siger, prøv lige at høre, jeg er hold nu op, sagde han så til sidst, var han sådan, nu kan han godt høre, at du ved, det kommer ikke mere, og det gjorde han heller ikke siden, i hvert fald ikke over for mig, måske over for andre. Men det her, det er jo sådan igen, det kunne føre til en lang snak omkring, hvor vigtigt det er at sige fra, ikke? Og du selv jo, du stoppede jo også, ikke? Har du hørt det samme, lidt det samme, ikke? Altså det her med, at folk jo så, hvordan kan du finde på at stoppe? Præcis, og det er bare sådan lidt, jamen hør, altså. Det her, det er ikke mig. Jeg kan huske, du sagde sådan et eller andet med, på det tidspunkt var du 26. Ja, på det tidspunkt var jeg 26, altså jeg har levet uden det her, det her i 26 år. Jeg kan sagtens have 26 år mere. Altså, jeg har kun været ansat i nogle måneder, altså et års tid, ikke? Så det var en rigtig god tid, fordi vi stoppede i rigtig god tid, ikke? Altså vi fik det, vi skulle ud af det, og erfaring, tjene nogle penge, lærte hinanden at kende, nogle andre at kende, fik de erfaringer og oplevelser på godt og ondt. Og så trak vi stikket i god tid. Også fordi vi havde andre ting at falde tilbage på, ikke? Mange af dem, der var der, de havde det mindst lige så meget, som vi gjorde. Men de kunne ikke stoppe, fordi
Ja, de følte ikke, ja, at de kunne, ikke? det. Selvfølgelig kunne de stoppe, det var det. Det var selvfølgelig kunne de stoppe, men de følte, de ikke kunne stoppe, fordi, jamen, hvor skal jeg så finde et arbejde, som giver så meget, som giver 235 timer plus det? Ja. Jamen, du kan sagtens finde et job, der ikke giver det, og stadig få dit liv til at køre rundt, og ikke være så ulykkelig, ikke? Ja. Det er det, vi gjorde. Ja, det kan man sige, og det tror jeg sådan, i det hele taget er det i hvert fald en meget, meget sådan sund livsindstilling at have, noget som jeg også har arbejder med i alle arenaer i mit liv. Det her med, at der er ikke noget, altså det er en illusion at tro, for eksempel, at vi skal være på arbejde. Så for eksempel, hvis jeg oplever det, har jeg oplevet flere gange, også inden for det pædagogiske, det her med, at sådan, at jeg har haft oplevelser, hvor jeg har været så stresset, og du ved, været et vildt på arbejde, for eksempel, ikke? Hvor jeg var så ulykkelig over at skulle afsted, og jeg sådan nærmest har været paralyseret, ikke? Og ikke kunne, altså næsten ikke kunne hale mig afsted til det, ikke? Og hvor det sådan indsigten har været der, jamen hør her, du skal ikke tage afsted. Altså, der er ingen, der tvinger dig, du kan sige op nu. Lige nu, du kan tage telefonen, så kan du sige op. Vær fri, ikke? Altså, og så kan man sige, jamen det er luksus, ja, det kan godt være, men igen, jeg tror, det er set fra et spirituelt synspunkt, så er det super vigtigt at forstå, at der er ikke noget derude, der er intet i verden, som er værd, at vi skal miste vores selvværd og vores indre lykke over. Intet. Der er intet, der er det værd. Altså, uanset hvad det måtte være, hvad folk kan sige, hvad de vil, nej, det eksisterer ikke. Nogle gange så tror vi, konsekvenserne er meget værre, meget større end vores egen du ved, psykiske og fysiske helbred, ikke? Det er sådan, altså stedet går jo ikke ned, fordi jeg smutter. Præcis. Altså, fuldstændig ligegyldigt med konsekvens. De er jo altså grundlæggende er de jo ligeglade, ikke? Altså, det kan da godt være, at der er en enkelt eller to, der måske kommer til at savne mig i en uge. Ja, det er max, det er det. Max. Og så kører det videre, Det er det, ikke? Så glemmer de en, så går det videre. Det har du set før mig rigtig mange gange. Og det er jo det der, hvor igen sådan, hvor nu har vi nævnt lidt med egoet her, hvor ego det jo kommer ind og spiller os et pus, og hvor vi tror, at alting, altså at det vi gør er uundværligt i en situation, og at for eksempel at folk ikke kan leve uden os, eller omvendt vi ikke kan leve uden dem, og det kan vi altid. Vi kan altid leve uden en hvilken som helst situation, en hvilken som helst foranstaltning også. Og det er jo der, hvor jeg tror sådan, hvor vi nok genkendte, kan man sige, den der, vi kalder hinanden Kong Chris og Kong Sean. Ja, det er det. Og det er jo fordi, jeg tænker, vi jo netop genkender, kan man sige, den suveræne person i hinanden, ikke? At vi ikke sådan ligger under for ydre ting. Så det var i hvert fald noget af det, der ligesom også bragte os sammen. Det var den der fælles forståelse, ikke? Og som sagt, så var der alle de her ting, for eksempel som hårdkur, alle de her ting, men det er noget, der sådan kom med vejen. Og så på et tidspunkt, så begyndte du også at for alvor åbne op. Og du igen, hvis ikke du har lyst til at tale om det, så lad det bare være. Men nu tager jeg det i hvert fald frem. For eksempel det her, hvor kan du huske, hvor jeg var op ved dig. Hvor du spillede guitar. Og så hvor du kom med sådan et retorisk spørgsmål, det var sådan lidt, hvad mener han egentlig med det? Jeg kunne ikke sådan helt forstå. Og så spurgte jeg sådan, mener du altså en anden person, eller mener du en du kender, eller dig selv? Nå, okay, det var mig selv, ikke? Og så kom du så åbnede du op, ikke? Jamen, det er noget med, præcis, ikke? Følelser, det er jo ikke, du har jo selv kendt til det sikkert, det der med at åbne op og spørge ind. Og det er også noget med ego at gøre, ikke? Selvfølgelig er det ikke mig, det handler om. Jeg har styr på det. Jeg spørger bare på en anden. Han har det der problem. Kan du hjælpe mig? Hvad hedder han? Det er lige mig. Han sagde, jeg ikke kunne sige det. Så er du ikke. Så du var hjemme hos mig, altså det er jo hver gang du er i København, der kommer du altid forbi mig, ikke? Om det er forbi hjemme hos mig, eller forbi min madvogn, vi kommer måske sikkert ind på det senere. Fordi det giver jo ikke nogen mening, at du kommer forbi København, når du kommer forbi mig. Men der var en gang, hvor du kom forbi, du blev der, og så jeg var i en fase på det tidspunkt, hvor det er sådan noget, okay, noget jeg troede, jeg havde styr på, noget jeg troede, jeg vidste, det fandt jeg så ud af nærmest overnight, at jeg havde ikke en skid styr på det. Det var så følelser, det var ego mix med noget trauma, alle mulige ting. Vi kan godt afsløre så meget, det har noget med relationer. Jeg har jo snakket rigtig meget på podcasten omkring kæresteforhold og de der ting, ikke? Så tænkte jeg, skal jeg spørge Chris, eller skal jeg ikke spørge Chris? Fordi grund til, jeg ikke spurgte dig, det var fordi, jeg tænkte, her har vi jo Chris, der har levet i cølibat i så mange år. Det kan være, at han ikke ser vigtigheden i de problemer, som jeg har. Han tænker måske, at det er jo dit problem, ikke? Det er jo dig, der... Så er det dit forhold, hva'? Ja, kæft, men det cølibat, det var en frem, ikke? Så har det ikke... Sådan tænker man, ikke? Altså, men så tænker du hvad? Vi drøfter jo alt, vi snakker om alt, mig og Chris. Om det er fra hvilken mikrofon du skal købe til den her, eller hey, har du Chris, hvordan laver du mad med den her erstatningsprodukt? Alt.
sundhed, teknisk, alt, men hvorfor ikke det? Så den dag der var bare sådan en invitation til det. Du var hjemme hos mig, det var bare os to, vi spiste noget mad, vi så noget tv i baggrunden, du tog guitar og spillede lidt. Og så sagde jeg, ved du hvad, jeg har spurgt alle mulige forskellige, men her er vi Chris, du ved ikke? Manden med livserfaring, der har prøvet det hele. Så spurgte jeg ind, og så kom du fandme med nogle ting, som var måske ikke så specifikt i forhold til en episode eller et forhold, men det var sådan, okay, hvorfor har jeg det på den måde? Hvad er råden til det? Så jeg kunne have... Det problem, jeg spurgte ind til, det kunne have været med min familie, med min kæreste, med hvem? Det var så med kæresteforhold. Ja. Så kom du ind på, hvad er råden til det? Hvor kommer den traume fra? Hvad er det, der giver den der trigger-tanke, hvor at udfaldet bliver sådan og sådan? Og så snakkede vi i 2 timer eller sådan noget der. Og så da du gik, så følte jeg bare, okay, jeg er 200 kilo lettere. Og der åbnede det endnu en dør med, at okay, det er venskab, vi har, ikke? Så dybt går det ind, faktisk. Hvor man sådan åbner op for skabet og viser the skeletons in the closet, og siger, det er de her, jeg døjer med. Det er de her problemer, eller det er de her, du ved, knude, jeg har her i hovedet. Hvordan er det, man løsner det op, ikke? Har du noget erfaring med det og sådan ting? Ja. Så drager du så erfaring af da du var yngre og var i kæresteforhold, og også i din tid som yogi, hvordan man knuser egoet, hvordan man giver slip. Og det er ikke noget, man gør én gang, det er noget, du giver slip hver dag, hele tiden. Ja. Det der med at træne med at give slip, det er ikke noget, man bare én gang gør. No. Det er hele tiden. Du skal give slip, det er fint. Hvad er din prioritering i livet? Og så var det bare eksempler, du kom med, angreb situation på forskellige sider, forskellige vinkler. Og så var sådan, det var meget taknemmelig for. Det, jeg skrev også til dig, det var fandme, det gjorde meget for mig. Og det førte jo også til, altså fordi jeg selv også var på det tidspunkt i sådan en rivende, lad os bare kalde det udvikling, også proces, hvor jeg også beskæftigede mig meget med det andet køn, fordi det er jo, selvom jeg har levet i cølibat i så mange år, så har det jo hele tiden været sådan en ting, der sådan har været sådan et forstyrrende element. Det har været kvinder i starten, var det ikke så slemt, men så kan man sige, jo længere jeg kom ind i yogi-livet, jo mere bliver jeg sådan udfordret på det. Ja. Så derfor så havde jeg også undersøgt, og det førte jo så til, at vi begge to også undersøgte en masse ting, som vi så talte rigtig meget om efterfølgende, hvor igen, jeg kan varmt anbefale det her, fordi kan man sige, yogi-livet, ja, vi lever cølibat, men målet er jo faktisk at nå at blive den perfekte, altså for eksempel mage, den perfekte søn, den perfekte datter osv. Far, mor, altså at kunne lære at navigere i alle de her roller, som vi har i livet. Så derfor er jeg også nødt til, og selvom jeg lever i cølibat, så er jeg også nødt til at kunne mestre det her med at være tæt på kvinder, og kunne mestre kvinder som sådan, eller mestre mig selv i forhold til kvinder, nok mere akkurat. Og det førte jo så til, at vi har talt rigtig meget om, kan man sige, hele den her proces her, og prøve at forstå, og hvor jeg var igennem den her forvirring, og alle de her ting, som var spændende, men jeg tænker også, at det var det der var interessant, det er gået begge veje, ikke? Præcis. Så det vil sige, det var sådan en parallel, kan man sige, rejse, du dealede med dine issues, og jeg dealede med mine egne issues også, ikke? Ja. Men der var meget til fælles også i forhold til dem, ikke? Ja. Og det er jo det, der er det gode ved, når man tør at tale med andre, som du ved, som også godt tør at være åbne og ærlige, for jeg tror meget, det er det handler om, ikke? Altså, det er ikke et spørgsmål om, at jeg skal, du ved, få et andet menneske til at underkaste sig min vilje, men det er, at jeg skal have repareret mig selv, for jeg kan mærke, at der er noget, der er dybt beskadiget her, ikke? Ja. Altså, og det er det, som jeg så har brugt de sidste 2-3 år på, sådan helt konkret, lige i forhold til det med kvinder, og hvor du så også har været i den proces. Og tør jeg spørge, hvordan går det med det i forhold til det går meget, det går rigtig godt. Helt andet sted, end jeg var dengang. Og det var delvis takket være den der aften, hvor vi sad og snakkede, ikke? Fordi nogle ting er øjenåbner, så får man det at vide en gang. Ja. Så kan man planlægge og omplanlægge og sådan se ting fra en helt anden vinkel. Og du ved, jeg havde tendens til at overanalysere. Ja. Tendens til meget fortiden, ikke? Sådan grave op i fortiden, hive det frem og sådan leve fortiden, gennemleve fortiden igen og igen og igen, ikke? Og så er det så, hvorfor gør du det? Det er ligegyldigt, ikke? Det er nemt at sige det, men den samtale, vi havde, det var hele det her med at få mig til at indse, at det var forkert. Ja. Det der med at give slip. Og noget faktisk, du gjorde, som var nærmest lige så vigtigt som hele samtalen, det var det med, at fra starten af, at du spurgte den, er det en anden en, det handler om, eller er det dig? Ja. Det er helt det der med at vurdere,
Fordi at det kræver en del, ikke? Du havde respekt for, at her har vi Sean, som egentlig gerne vil åbne op, men det er måske for meget, for stor en mundfuld i første omgang, ikke? Ja. Så skal jeg måske hjælpe ham til med at, du vil åbne op, ikke? Så det var mindst lige så vigtigt. Fordi hvis du bare havde ignoreret det, at jeg spurgte ind fra en anden en af, og bare fortsat i det, så kunne vi aldrig komme så dybt ind i det, som vi gjorde. Det kan man nok ikke, nej. For du kunne selvfølgelig ikke, det vil være svært for dig at blive ved med at spille rollen, og det er en anden, det handler om, og så bare vide hver eneste detalje, hver eneste lille følelse, han havde, og alle de der ting, ikke? Så det vil jo ikke kunne lade sig gøre rent teknisk. Ja. Men igen, altså muligvis vil jeg jo have, altså familie vil jeg måske have tilladt dig at spille rollen, hvis du kan følge mig i det, ikke? Ja. For det vigtigste er at fortælle om, og nogle gange, altså man kan jo bruge rollespil, altså til at, altså, det er jo sådan en velkendt remedie i forhold til at få bearbejdet nogle ting, ikke? Der bruger man rollespil til at ligesom, men igen, nu var det ikke sådan, altså det er sådan mere sådan direkte, ikke? At nu bruger det her som et redskab til at sætte mig ind i en anden persons sted og så videre. Ja. Men ja, så det var igen bare endnu et eksempel på noget, der som viser, at vi havde endnu mere sådan til fælles, ikke? I forhold til det. Så, og så har der været meget det der, vi lever jo, altså jeg ved jo, altså du har været meget inspireret af mig, og jeg har været meget inspireret af dig også, ikke? Mm-hmm. Og en af de ting, som kendetegner sådan meget vores tilgang, det er, at vi begge to sådan ret, ikke sådan udadtil sådan benhårde, vi er ikke sådan nogle fandens kale, men indadtil, der tænker jeg, at der er en ret så stabil, benhård kerne, ikke? Altså, som jo så manifesterer sig, altså for mig selv kan jeg jo sige, jamen det manifesterer sig selvfølgelig i form af, at jeg mediterer flere timer om dagen, at jeg træner for eksempel 5 gange om ugen, at jeg grundlæggende bare arbejder med mig selv og så videre, og også i forhold til træning, der sådan, kan jeg godt lide at udfordre mig selv, men det ligger i hele min sådan livsfilosofi, bygger netop på det her med, at jeg skal søge udfordringer. Dermed sagt, så skal det siges med det samme, at jeg har masser af faldgrupper, og der er stadigvæk masser af steder, hvor det er, jeg kan se, at det er dovenskaber og i hvert fald sådan afhængighed og skødesløshed, som spiller ind og holder mig tilbage for at nå derhen, hvor jeg gerne vil. Men jeg prøver at blive bevidst om det, så jeg ved, at jeg nok skal nå derhen, hvor jeg gerne vil, fordi jeg simpelthen, altså jeg kommer aldrig til at hælde mig. Hver gang jeg falder, så rejser jeg mig op, og så er jeg bare sådan, så er det op på hesten igen. Altså, og jeg er faldet mange gange. Jeg har kvaret mig mange gange på den her rejse, og jeg vil blive ved med at formentlig at kvaret mig rigtig mange gange, indtil jeg ikke orker at kvaje mig mere. Ja. Og så, du ved, altså, jeg kan ikke se mig selv give op. Jeg kan simpelthen ikke se det. Jeg prøver nogle gange at lege med tanken omkring og sådan at give mere kunne. Det er bare sådan lidt, nej, altså, det eksisterer ikke i min verden. Altså, nej, it's not an option, altså. Yeah. Og det er jo, og der har jeg fornemmelse, der har du den samme mentalitet. Ja. Så jeg tænkte, jeg vil skrue tiden lidt tilbage, fordi at, en af de ting, som inspirerede mig meget fra din historie, som jeg tænkte, det var, du kunne fortælle mig om, det var, at du fortalte mig, at dengang du var ganske ung, 15 år, der besluttede dig for, at du gerne vil være sådan rapper og sådan arbejde inden for musik. Og så, du kan selv få lov til at fortælle det, men så besluttede dig for at ligesom at praktisere, for eksempel det her med rim. Kan du prøve at fortælle lidt om det? Du tænker det med ordbogen? Eller ja, det med ordbogen der. Altså jo, jeg var 15 år gammel, fra da jeg var helt lille, der var rigtig god til at tegne. Der er bare tænkt, jeg kunne lide biler, rigtig god til at tegne, god til at tegne biler også. Så alle var bare sådan, du skal have noget med biler og tegne, du skal jo være bildesigner, ikke? Og så var jeg sådan, er det noget, der hedder det? Ja, så kan du designe det næste Mercedes. Og så har jeg bare tænkt, siden jeg var helt lille, jeg skal være bildesigner. Så startede jeg gymnasie, 15 år, efter første 6 måneder, går over til Bo er vores uddannelsesvejleder, siger til ham, jeg skal være bildesigner. Fordi der var gået 6 måneder, så skulle man vælge retningslinje, ikke? Jamen, det kan du ikke i Danmark, sagde han så. Så, hvad mener du? Jamen, det skal du... Frankrig, Italien, Japan og sådan noget. Vi producerer ikke biler i Danmark. Så, og så altså, det her, branche er super sådan indspist. Det er alle dem, der har designet de store biler, altså selve udseendet, eksteriøret på bilerne. Det er jo sådan en søn, onkel, eller andet til en anden kendt en. Ja. Til en italiener eller en tysker. Så hvis du skal gøre noget, så bliver det måske... Så kigger jeg rundt. Du kan designe sådan en kaffekop til søster Margrethe. Det kunne også være meget fedt, ikke?
Så sad jeg der 7 minutter inden jeg kom ind i lokalet og tænkte, jeg skal designe den næste Mercedes S-klasse. Og så kigger du rundt, og så finder du en eller anden kop til 10 kroner, jeg skal designe. Så tænkte jeg vender tilbage. Så rejser jeg mig op og gik, og så tænkte jeg ved ikke, hvad jeg skal overhovedet. Jeg har ingen idé, hvad jeg skal med mit liv nu, fordi det blev fuldstændig knust. Så levede jeg bare mit liv som bare sådan fristilet, ikke? Fordi jeg havde ikke sådan et mål. Før det var også meget målbevidst. Biler, jeg skulle tegne hver dag. Hver dag, der var det sådan en idé. Jeg havde Bilrevyen, lånt fra biblioteket. Så kiggede jeg, bum, Volkswagen Golf, lige meget. Så skal jeg tegne den, prøve at tegne den. Og så var det Mercedes E-klasse, tegne den nye Mercedes E-klasse, ikke? Så var det nærmest sådan en der ting, jeg havde. Målbevidst, tegne. Hver dag skal du tegne en bil om dagen. A car a day, bum, tegn. Og blive bedre og bedre. Og car a minute. Ja, men det var en car a day, ja. Ja, det er det. Og det døde med det samme. Ja. Med det samme. Efter den der dag der med uddannelsesvejlederen døde. Så gik det et par måneder. Så var jeg hjemme hos en, der hedder Stefan, min... ja. Sådan, ja, okay. Ikke? Hallo, Mr. Rapper, det burde du vide. Jamen altså, vil du have... er det fordi, det skal være her? Eller? Ja, det er bare... jeg kan høre, at lyden er bare mere sprød, når du er tæt på. Så. Ja. Men det ved du jo alt om. Ja, det skal jeg ikke fortælle dig. Jamen, det. Jeg er bange for, at man ikke kan... Den dækker for meget, så jeg tager den ned i forhold til ansigtet på kameraet. Jeg vil ikke høre dine undskyldninger. Bare kom i gang. Men jo, så var jeg hjemme hos... Stefan med nogle andre venner. Så var det MTV, der kørte i baggrunden. Så jeg Puff Daddy kom der. Så tænkte jeg, ham her, han ser fandme sej ud. Ja. Hvor gammel var du der så? Jeg var 15. Det var et par måneder efter. Ja. Det var 2006. Så er det en ny drøm. Så tænkte jeg, ham der, han ser fandme stilig ud. Han har swagger, folk har respekt for ham, og han kan finde ud af, at han er god til det, og han har flot suit på, og han har mange penge, og det er det, vi gør, mand. Det er succes. Det er succes. Så tænker jeg, ved du hvad, jeg skal være i noget, der er det her, du ved ikke også, fordi det er fedt. Så gik tid med det, og så helt det her rap-ting var ved at blive rigtig stor i Danmark. Undergrundsrap i 2006 var der lige sådan en lille eksplosion. Så lige pludselig lærte jeg mange forskellige at kende igennem mine venner, som også rappede, og så var der en studie, så var der en, der du kan få nogle gratis beats fra den her hjemmeside, SoundClick, og så før du ser det om, så er du i din lydbooth og i gang med at indspille rap-sangen. Så er der mange, der siger, du er god, bum, du er god til det her, kan du blive bedre til det her, bang, bang. Vi skal lave nogle musikvideoer, bam, køber kamera, cracker Sony Vegas Pro, så er man også i gang med at lave musikvideoer, ikke? Så det udvikler sig som så meget andet, indtil jeg bliver sådan 17-18 år, og har mulighed for at optræde. Men inden du begyndte at optræde, var du ikke gået i gang allerede der med ordbogen? Ikke der allerede. Nå, okay. Der var det bare skrive. Okay. Så skulle vi optræde. Første optræden på Christiania. Kommer op der. Jeg var knivskarp, men det første gang jeg optrådte med rap. Jeg har optrådt før med folkeskole med sådan noget teater og sådan ting, hvor jeg sang, men det var noget andet. Ja. Men det her, det med rap, hvor jeg snakker det, jeg mener og sådan. Det er meget mere personligt. Så starter beatet, går op, glemmer alt. Jeg kan ikke huske et bogstav. Altså fuldstændig 8 Mile. Jeg kunne intet huske. Jeg stod bare der. Og sådan, yay, yes. Er I klar? Du ved. Og så var jeg sådan, haha, DJ'en er ikke klar. Spol tilbage. De er ikke klar. Spol tilbage. Du ved. Så spoler jeg beatet tilbage igen. Og så var jeg sådan, når beatet startede igen, så skal du være klar, ikke? Ja. Jeg vil være dø. Så gik det i gang igen. Shit. Og så var jeg sådan, haha, okay, yo, what up? Bare sådan, du ved. Og jeg blev ved måske et minut, og så kunne mine venner se, at dem, der optrådte før mig, og dem, der skal optræde efter mig, de vidste, okay, Sean har glemt alt. Så kom de hen og krammede mig. Det var helt larm og kaos, og det tog de mig væk fra scenen. Ja, okay. Så gik jeg væk fra scenen, ned, bang, tog bussen, kørte hjem. Så sad jeg der, og så tænkte jeg, okay, det her, det er bunden. Det er bunden. Og så gik der en dag, eller 2 cirka, så tænkte jeg, nu har jeg intet jo. Altså før det var det bildesign, den der i vasken, så var det rap-ting der, og så nu lavede jeg den der foran så mange mennesker, 100 mennesker, ikke? Det var ikke hele verden, 100 mennesker. Men når man står der 100 mennesker, det er jo 200 øjeæbler, der står og kigger på det. Det er hele verden. Det er hele verden. Ja. Et par dage efter, så var jeg sådan, nej.
nu gør vi det igen. Nu gør vi det. Så tænker jeg, hvad var det, der gjorde mig så god til at tegne biler? Hvad var det, der gjorde, at folk var sådan, hvad? Er det dig, der har tegnet det? Så tænker jeg, ved du hvad, jeg bruger samme metode, som jeg gjorde før, til det her rap-ting. Så havde jeg en ordbog, som jeg har fået fra min mors vens datter, eller andet der. Sådan her, du kan bruge ordbogen. Og det brugte jeg, som jeg brugte Bilrevyen. Hvor jeg åbnede Bilrevyen og tegnede golf. Så åbnede jeg bare bogen. Bare et tilfældigt ord. Håndklæde. Jeg skal skrive et vers om håndklæde. 16 linjer om håndklæde. Det var mindst en gang om dagen, gjorde det ikke? Bum, skruetrækker. Så skrev et vers om skruetrækker. Og det var kunsten, ikke? Selvfølgelig er det nemmere at skrive rap om penge og hoes og guns, eller whatever man har lyst til, ikke? Men at skrive et helt vers om skruetrækker. Skrive et helt vers om gearstang, eller du ved, om kaffekop, eller sådan. Fuldstændig gyldigt, ikke? Og det gjorde, at jeg blev så meget bedre til det, ikke? Hvor jeg teknisk blev virkelig, virkelig dygtig. Hvor jeg bare blev bedre og bedre og bedre, indtil igen, man er i branchen, man kender folk. En, der hedder Ali Sufi, han fik et pladeselskab sammen med Kevin, og de kom ind i Sony, og så via dem kom jeg ind, og så lang historie kort blev jeg signet af Sony. Det var i 2017 også faktisk, kort tid efter. Ja, det var super kort tid efter. Det var faktisk samme periode, som jeg arbejdede i Lufthavnen, hvor hele det der kontraktting, det kørte. Det vil sige, du arbejdede ikke for Sony inden så? Ikke inden. Det starter, okay. Ikke inden. Ja og nej, jeg arbejdede ikke for Sony, jeg arbejdede inden for noget, der hedder Sorteform Media. Okay. Det var sådan en der Facebook anmeldelsesportal ting, hvor jeg hjalp Sony, Ali Sufi der. Det var så en del af hans repertoire, hele det der pladeselskab. Han havde rigtig mange bolde i luften på det tidspunkt. Så da de kom ind i Sony, så rykkede Sorteform Medias kontor også i pladeselskabet Sony. Selvom det ikke direkte havde noget med Sony pladeselskabet at gøre, så var jeg i Sony og arbejdede med det. Så mens vi var i Lufthavnen og arbejdede der, så var der også kontrakten og sådan noget. Det kørte det bare i gang, ikke? Men jeg fik kontrakten og udgav noget, men jeg ville ikke egentlig mere på en måde, fordi jeg er gået så lang tid med at lave musik, at... Hvor mange år er det så? Jeg var 15 til 11 år. 11 år, på det, gang 11 år, ikke? Ja. Jeg var selvfølgelig meget bedre teknisk, melodisk, stemmekontrol, alt var jo bare meget mere polished på det tidspunkt, da jeg blev signet. Men der er gået så mange år, at de ting, jeg gerne vil snakke om, dem har jeg jo lavet sange om og udgivet og lagt på YouTube. Så har de fået 2.000-3.000 views, ikke? Så der var noget, der ikke sådan matchede, hvor min talent versus de ting, jeg gerne vil snakke om. Så jeg nåede et sted, hvor jeg havde rigtig meget talent, men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle snakke om. Så det gik, så der kunne jeg også bare sige, okay, det var en mismatch i forhold til mit talent og de muligheder, jeg har fået. Så lavede jeg en hard drop, og bare, det var slut, finale, færdig med Sony. Udgav jeg havde 2 sange på kontrakt med option på 3, det vil sige 5 i alt. Men efter de 2 sange, det var slut. Det var også coronatiden. Midt i coronatiden fik jeg opkald. Kilimanjaro var den ene. Kilimanjaro, den første var 1000, og nummer 2 var Kilimanjaro. Og så ringede Isat, min A&R, og sagde, Sean, sidder du ned? Så hvis jeg hvad klokken var slået, ikke? Så sagde jeg, nej, jeg står op, men jeg kan godt sidde ned, hvis det er sandt. Jeg vil gerne have, at du sidder ned. Er du hjemme? Jeg er hjemme. Jeg sidder på sofaen nu. Cool. Du ved jo, det er corona, du ved jo, hvordan det er, og der er rigtig, rigtig mange, der bliver fyret. Der er rigtig mange, fordi musikbranchen bløder. Der er mange pladeselskaber med artister og hele alt, kan man sige, koncert, altså når faktisk stoppet på et tidspunkt. Fuldstændig, ikke? Så musikbranchen er sådan fattig til at starte med, ikke? Det er sådan få mennesker, der tjener penge. Langt de fleste, der er jo ikke noget musik, ikke noget penge i. Så sagde han, altså der er jo pladeselskaber, altså datterselskaber til Sony, hvor hele pladeselskabet bliver droppet, ikke? Altså med artister, producer og A&R. Og så er der også nogle artister, der ryger højre og venstre, så alle de artister, der ikke går guld, mere eller mindre, de ryger. Og du er blandt mange af de andre, der ryger, så det var det for det samarbejde. Og så sagde jeg, det er sgu fint, det havde jeg set komme. Jeg var træt. Jeg ville ikke selv, det var sådan ego, stolthed ting. Jeg ville ikke selv trække stikket. Jeg vil meget gerne have en anden en skulle gøre det, ikke? Det sagde man også i film, sådan, jeg vil have, du skal gøre det, jeg vil ikke selv, du vil. Så det var sådan der, jeg vil gerne have, at nogen skulle give mig
Det minder mig om det sidste forhold, jeg gik ud af, inden jeg blev yogi. Og også det samme. Okay. Jeg havde ikke, altså jeg ville ud af det, men jeg havde ikke mod til at gøre det, ikke? Så sorry babes, men så gjorde hun det for mig. Ja, det er det. Og det med, det er så præcis det samme, ikke? Jeg vil ikke lave en harakiri på min 11-12-årige lange musik du ved, drøm. Fordi så har jeg jo du ved, betrayed 15-årige Sean, der vil gerne vil stå på en scene og alle de her ting, ikke? Så det er det, jeg følte mest. Jeg sådan følte, at det var 15-årige Sean, jeg ikke har været godt nok overfor. Og, du ved. Så det sluttede, så startede Kuku dagen efter. Og det er jo så super interessant jo, fordi vi har jo talt om historien her. Så går du fra at være producer, sangskriver og Sony, og også har udgivet numre og med en drøm om at slå igennem på den konto. Og jeg kan huske, du har fortalt mig flere gange om, så er der de her unge kunstnere der, så lige pludselig laver de bare et eller andet, og så rammer de bare ind i et eller andet, du ved, sådan her, bum, og så er det bare, så er de jo over stepperne, ikke? Præcis. Altså, hvor den der, du beskriver igen det her, det er den her, altså selvfølgelig en form for frustration. Jeg tænker, det er i det hele taget, er det jo sådan en fornuftig ting, ikke? Ja, hvis man kigger, jamen prøv at høre, jeg har gjort det her i x antal år, og der er ikke kommet det ud af det, jeg vil, så må jeg til at justere i, hvad er det egentlig, jeg vil? Hvad er det, der er drivkraften? Så jeg må spørge dig så, hvad tænker du så var drivkraften bag det så? Mod slutningen? Ja, men sådan, hvad var drivkraften til overhovedet at gå i gang med det tiltag? Hvis du sådan skal være helt ærlig over for dig selv. 15 år, eller i starten? Ja, sådan 15, det ændrer sig. Ja, det ændrer sig. Så hvad tænker du har været det så? I starten var det det med at bevise, at jeg jo godt kan det her, jeg er god nok. Og men også, der må også have været et element af, de seje og rapper og damer og alt sådan nogle ting, ikke? Altså. Det var økonomisk frihed har altid været en ting, ikke? Fordi jeg er jo født i Iran. Det kom vi ikke ind på, sådan, hvem jeg er som person. Kan vi lige meget hurtigt kort. 31 år, bliver 32 lige om lidt. Du er født i Iran i 1990, kom til Danmark i 96. Første år boede vi faktisk meget tæt på her, så det er det første gang siden 97, da vi flyttede væk fra Randers, at jeg er tilbage her. Så det er meget full circle, vi er ude i. Og så, du ved, så når man er sådan politisk flygtning, har opgivet alt, solgt alt i Iran, kommer til Danmark, starter fra 0 af, så har man sådan en chip på sin shoulder, når man er sådan disciplinær, som for eksempel jeg er. Lad os sige, at jeg skal nok klare det. Jeg måske. Og for øvrigt, hvis jeg ikke tager helt fejl, så er Iran er jo oftest meget kendt, altså ude i verden, som meget ambitiøse, dygtige. Altså de kan minde lidt om inderne i den forstand. Dermed, at de klarer sig rigtig godt, fordi de er lige præcis. Det der med, at fordi langt de fleste iraner, de kommer jo ikke til Vesten på grund af fattigdom. De kommer på grund af de sådan bevidste boykotter styret, regimet. Jeg vil ikke bo under det. Ved du hvad, jeg tager til Danmark, Norge, USA, whatever, Holland, lige meget hvilket land, og så starter jeg fra bunden af, og jeg gør det rigtig godt, og jeg gør det fucking bedre end dem, der bor der. Jeg skal bare være, du ved. Så man har den her, ikke? Man tager den der stolthed med, uden at være sådan nationalist, men det er bare, ved du hvad, jeg er mig, og vi kan godt gøre det. Vi gør det pissefedt. Det Iran, som jeg gerne vil have haft, det skaber jeg bare i Danmark, du ved ikke også? Altså, så det var helt det der med økonomisk succes, aldrig kostede, hvad det vil, fordi jeg havde stadig min stolthed, du ved ikke, det skal jeg ikke. Fordi jeg har aldrig nogensinde rappet om nogle ting, guns og du ved, drugs og sådan nogle ting, det har jeg aldrig rappet om. Der er mange, der har den facade i musikbranchen og rapper om det, og får succes faktisk, hvis du er god nok til at manipulere, hvis du er god nok til at være skuespiller, og jamen kudos, så har du, det er jo entertainmentbranchen, ikke? Så hvis du kan det, det kunne jeg aldrig finde ud af. Men hvad hedder det? I starten var det 15 år gammel. Det var super meget ego-præget, ikke? Det med, at det skal økonomisk have masser af penge og sådan ting, og respekt. Respekt var meget, ikke? Sådan, okay, han kommer her og klarer sig. Så længere hen op ad vejen, hvor det går bliver teknisk, og man har sine konkurrenter og andre rapper, så handler det rigtig meget om teknisk. Så, og i musikbranchen, der er det jo, du ved, hvem kan lave den bedste sang, og nogle er enige, nogle er uenige, men hvis man laver en god rap-sang, og den hitter og bliver spillet i radioen, så kan man sige, at jeg lavede en bedre sang. Der var så mange faktorer, der spiller ind for, at en sang bliver hit, men det var helt det der med, hvem kan lave den bedste punchline, hvem kan lave den mest komplekse rap-ting, ikke? Så de fleste af årene, der handlede det om,
hvem er den bedste, ikke? Når man kommer i studiet, så skal andre rapper tænke, ham der, man, han er fandme dygtig, man. Han laver sådan nogle der synonyms med triple flow, det er så pisse fedt, du, ikke? Så det var sådan at få andre rappers respekt. Ja. Og mod slutningen, der var det bare sådan, okay, jeg har brugt rigtig, rigtig mange år på det her, ikke? Jeg vil gerne have noget ud af det. Ja. Et eller andet ud af det, ikke? Og om lige meget, hvad det er. For det er selvfølgelig, at det er spil. Så da det stoppede, så tænker jeg, det var 11 års spil. Indtil jeg startede, det jeg har fået succes med nu, som er Kuku. Det er en iransk madvogn, du har været forbi flere gange. Det er street food, det er iransk street food, det er Europas eneste, og kun nummer 2 i verden, der sælger iransk street food. Og da jeg gik i gang med det, så opdagede jeg alle de ting, jeg har lært i musikbranchen i 11 år, ikke? Det kom bare, om det er marketing, eller om det er præsentering, eller om det er at lave logo, alt fra det tekniske til det mindset, man skal have. Det var bare, det hele var bare serveret for mig. Det var så nemt for mig. Og den dag i dag, ikke? Det er meget nemt. Man skal selvfølgelig stadig lægge de timer ind, men det er sådan, okay, hvilken vej skal man vælge? Hvilken metode skal man bruge? Det er sådan, okay, alt det her har jeg været igennem. Før var det med gryder og pander, før var det med mikrofoner og kompresser, nu er det med gryder og pander, ikke? Ja. Så. Ja, man kan sige, så har du også sådan rent praktisk, fordi du har jo arbejdet med for eksempel med redigering, og det har du jo gjort meget, og så laver du jo, så det vil sige, du allerede der er du en dygtig reklamemand, så at sige, ikke? Altså, du laver gode videoer, og så er du god til at præsentere netop dit produkt, ikke? Det jeg tænker, kan du lige fortælle om, hvad var det så, du vil med det? Hvad er det, du vil med det iranske? Det har du fortalt mig, så jeg vil gerne have, at du lige sætter ord på det. Ja, det iranske, altså målet er at gøre det iranske til... altså lige nu er det som om, der er gået i sport i det, fordi det er ikke det økonomiske længere, fordi jeg er jo snart 32, jeg er økonomisk stabil. Det var ikke, da jeg var 15 år, så det hele handler om, at jeg skal købe Rolex eller andet, ikke? Men lige nu, der handler det meget om at gøre det iranske køkken lige så stort som det thailandske, som det indiske. Ja. Og det er målet. Ja. Så du har så udtrykt det, altså du vil gerne introducere, kan man sige, iransk mad til danskere. Præcis, altså, ja. Så spændende. Det er sådan super kort, super simpelt, det er at gøre det. Og jeg har det faktisk på den måde, især nu, hvor jeg er den alder, som jeg har, og vi har også snakket om det, i forhold til at være så grounded, i forhold til ens ego. Der er jeg mere eller mindre ligeglad med, om det er mig, der får credit. Hvis iransk mad bliver super velkendt og udbredt, og man kan købe for eksempel sådan nogle Persian cubes, i stedet for ved siden af Thai cubes i supermarkedet på frost, og det bare bliver sådan en normal ting, at man lige skal have en god sabzi, eller man lige skal have en reme, så er jeg glad. Så har jeg opnået det. Så ved jeg, at jeg har været med til at gøre det her ting, ikke? Om det så bliver mit navn, eller det ikke gør, det er jeg lidt ligeglad med. Sådan har jeg ikke haft det, da jeg var 15 år. Hvis der var 15 år, så er det sådan, nej, mit navn skal være over det hele. Det er Sean, der har du. Nu er sådan, vil du være. Jeg har det fint. Og man kan så sige, det er jo... Så det siger, det du har gjort, du har åbnet, du har åbnet en madvogn til en start, ikke? Hvor det så, du har sådan nogle traditionelle iranske retter. Og det du så gør, det er, at du præsenterer dem i forskellige former, så du præsenterer dem som den standard, for eksempel med kød og lam, hvad det måtte være. Så har du vegetarisk, og du har veganske udgaver, for ligesom at vise, at du har en finger på pulsen, ikke? Ja. Og du ved, hvad folket vil have. Så det er jo, så det vil sige, du har selvfølgelig du har tilpasset det i forhold til, kan man sige, til det udbud og efterspørgsel, som der er i dag. Men jeg tænker igen, for at illustrere sådan din benhårde mentalitet, så tænker jeg, om du ikke lige kunne fortælle os det der med, at du så den første gang, hvor du så har lavet det, hvor du skulle ud til et eller andet event, og det så ikke var særlig godt, det du havde lavet, hvad du så gjorde efterfølgende. Du kan lige selv fortælle historien, ikke? Ja. Altså det startede med at jeg bare lavede nogle videoer. Esat ringede og sagde, at musikken er slut. Jeg har brugt 2 dage på at tænke, okay, hvad er det, jeg gør? Jeg gør det, som jeg snakker om med mine venner rigtig mange år. Det er, at iransk mad, det kan godt blive noget stort, fordi alle mine venner, det kommer fra forskellige lande. Og de har smagt det, de kan lide det. Så gik jeg i gang med det. Jeg lavede nogle videoer ud. Folk begyndte at skrive efter en uge. Jamen, hvor catering, 55 mennesker, kan du komme 14. Så jeg laver bare nogle videoer. Jeg har ikke noget køkken, jeg har ingenting. Altså, jeg er rigtig god til at lave mad, det ved jeg. Men det er bare nogle videoer. Så videoerne var så gode, at folk troede, det var sådan en kæmpe stor team bag det. Det var bare mig og min telefon, ikke? Så lånte jeg min kammerats mors catering-køkken. Min kammerat er faktisk Q.
samme dude, som jeg eksperimenterede, psykedelika svampe med i sin tid. Min folkeskoleven. Så det er meget sjovt. Det er hele full circle. Min mors catering køkkenting har lukket om søndagen. Bum, jeg rykkede derind. Så lavede jeg mad. Igennem hende... Var det der på Østerbro, jeg var henne og se? Det var før det. Det var et sted på Nørrebro. Ja. Noget, der hedder Ishtar. På Nørrebro. Så igennem hende, så fik jeg min første gig, kan man sige. Det var, at hun havde selvfølgelig sådan en der catering-køkken-ting, hvor hun fik muligheden for at servere mad. Kun veganske retter til et vegansk loppermarked. Det hedder det grønne loppermarked. Det findes stadig. Og så sagde hun, jeg har ikke tid til det nu, men du kan godt få min bod og sælge noget mad. Så første gang, bum, det var en gryde med iransk mad, og jeg lavede noget, der hedder Lubia Polo. Det er sådan en rismix, og der lavede jeg det vegansk. Så de første mange gange, så Kuku startede med at være vegansk. Og det gik meget fint, faktisk. Så mens jeg var der et par gange, jeg tror, der var 3 søndage, det var kun om søndag, det var der, så var der en, der kom forbi og sagde, hey, vi holder noget, der hedder Litteraturfestival. Vil du gerne sælge det lækre mad, du sælger til Litteraturfestivalen? Det kunne være rigtig fedt. Så jo, selvfølgelig, det bliver 230 portioner. Så tænkte jeg, hold da kæft, mand. Det siger jeg bare ja til. Så jeg har bare lært i musikbranchen, ikke? At du siger ja til det, og så finder du ud af det bagefter. Det skal nok ske. Altså, selvom de sagde 20.000, så må du så finde ud af, hvordan det er. Hvor mange. Det er 230, du kan godt 230. Når du kan 70, skal du have 230. Kom nu. Jeg sagde ja, bum. Videre. Og så har jeg jo aldrig nogensinde lavet 230 portioner jo. Det er jo helt andre ting, du skal tage højde for, når du skal lave så mange portioner, og når du er alene med det. Så jeg mødte ind 2 om natten, og heldigvis på Nørrebro, der er de der grønhandler åbent 24 timer, så man kan købe alverdens råvarer 24 timer i døgnet. Okay. Køber ind 2 om natten, starter med at preppe. Salat og hjemmelavet dressing og ris og sådan nogle ting. Og så fandt jeg ud af, at jeg ikke kan have de her risretter i en gryde, så jeg laver den måske halvt i en gryde, og så laver jeg den færdig dagen efter i de der gastrobakker i ovnen. Dummeste idé nogensinde. På dagen skal ud, smider det i ovnen, tager det ud. Så finder jeg så ud af, at halvdelen af risene, de er simpelthen ikke lavet ordentligt. Det er blevet fuldstændig mush, og Irans ris er kendt for at være sådan løse i det, og det her det er blevet helt mush. Og så tænkte ved du hvad, det smager lige så godt. Jeg serverer det. Jeg tænker, jeg serverer det, og så kalder jeg det iransk risotto. Fordi det ligner risotto. Så serverede jeg, alle kunne lide det. Det blev udsolgt en time før tid. Okay. Og folk de begyndte at spørge efter min e-mail og telefonnummer. Hvor kan vi invitere dig hen til fester, til barnedåb og alle mulige ting. Og så endte med, at jeg rent faktisk serverede julemaden til Mændenes Hjem og Redden. Hvor jeg lavede det ret der, ikke? Hvor jeg så lavede det egentlig, så klassiske, autentiske måde, hvor det ikke var helt mushed. Men det var sådan, ved du hvad, vi gør det bare. Det er fake it till you make it nogle gange, og der er selvfølgelig en grænse, ikke? Der er bare en grænse. Der tænker jeg, ved du hvad, du har ikke et brand, og de her, de kender ikke retten. Det smager præcis som det skal. Det smager nøjagtigt som det skal. Det er mere, hvordan det føles i munden, det ikke er. Jeg tænker, ved du hvad, jeg gør det. Og det blev faktisk en succes. Ja. Det var en anden historie, du fortalte mig. Så der er mange flere. Der er rigtig mange gange, hvor jeg har været tæt på, og du ved, hvor man... altså. Du fortalte det her med, at du havde været med til sådan en pop-up event, hvor det var, at du skulle lave det her mad, og så var sovsen blevet dårlig. Der var, det havde været sådan noget, du kaldte det sådan noget suppe, og som det ikke skulle være, den er tykker. Det vil sige, det du så gjorde, det var efterfølgende, så gik du hjem og lukkede dig ind i 6 dage i træk, og så bare lavede du bare den samme ret. Det var faktisk efter den der episode med iransk risotto der. Det var første gang, jeg lavede, ikke første gang, jeg lavede, men første pop-up, jeg havde med Irans nationalret, rol med sabzi, som er the backbone of kuku. Det er sådan 70% af alt salg. Det er rol med sabzi. Det er Irans nationalret. Ja. Så har jeg lavet det. Så lavede jeg havde haft grønne lovmarked og her og der og kæmpe store. Altså jeg har lavet så meget marketing. Første pop-up, rol med sabzi, boom. Klokken 12. 12 til 16, 4 timer. Super rare. Folk kom skrev fra Odense. Vi kommer fra Odense af, for at tænke, det her, det bliver kæmpe stort. Så bliver klokken 20 i 12.
Så kigger jeg ud, så er der bare lang kø udenfor. Så tænker jeg, fedt mand, det her, det bliver det fedeste nogensinde. Så kommer de ind, og jeg er alene, skal du tænke. Jeg er helt alene omkring Coco. Jeg får ikke noget hjælp af mor, eller bror, eller en ven, partner. Ingenting. Jeg køber ind alene, laver maden, sælger det, vasker op. Alt. Kun mig. Ja. Så kommer de ind. Første par kommer ind. Jeg havde barnevogn, kan jeg huske. De parkerede det nu. Så hælder jeg op, giver den, bum. Så hælder jeg 5-7 retter op. Og så tænker jeg, det her, det er det tyndeste omgang. Det er jo ikke en gryderet. Det er jo bare grønt vand for helvede. Hvad er det her? Og der var så mange, der kom, ikke? Altså, de kom ind, og der var ingen respekterede helt det der med, at det var under coronatiden, ikke? Det der med kun én ind ad gangen, og sådan. De kom 7 mennesker ind ad gangen. Hey, vi skal have 4, det her, vi skal have få. Og de kørte bare ud, ikke? Mens det bare kørte hoved, bum, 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 så tænkte jeg, det her, det er ikke rigtigt. Hvad er det, jeg har gang? Jeg kan ikke bare stoppe, jo. Der står 100 mennesker derude. Ja. Så jeg 2 sæk, de er ud, smagt på det. Så fandt jeg ud af, okay, i min fuldstændig kaotiske kaos med marketing, der har jeg glemt at salte maden. Udover at den er tynd som vand, og den skal være helt cremet og tyk, som sådan yoghurt nærmest. Ja. Altså simpelthen gryderetten. Tyk og cremet skal lægge sig hen over risen, og ikke bare gå igennem som vand. Så tænkte jeg, okay, der er ikke salt i, og den er vandet. Så de første 35 mennesker, jeg har serveret til, det er komplet uden salt. Så tænker jeg, fedt. De der, de kommer aldrig nogensinde tilbage. Plus de siger det, så det er de 500 mennesker, der ved, ham der kan ikke få noget salt med. Og så, så tænker jeg, skal jeg få tykket lidt med noget majs? Så tænker jeg, ved du hvad, jeg kører den. Efter det her, så slutter Coco. Det var kort levetid. Serverer, det bliver udsolgt, så de går hjem. Slut med Mercedes. Så tænker jeg, slut med Mercedes, og slut med det hele. Økonomisk frihed, hvad for noget, mand? Tilbage til lufthavn med dig. Ja. Men det sluttede, og så skrev jeg ikke noget. Det var konstant noget på min story på Coco, fra jeg startede. Indtil den dag. Så gik det bare koldt. Jeg lavede ingenting i en uge. Jeg ventede bare på sådan en shitstorm. Folk skulle skrive, du burde skamme dig, kom hele vejen. Men så skrev folk, ej, hvor var kødet mørkt, og og sådan noget. Så de første 35, det har jeg ikke forventet, at de skulle skrive noget, fordi der spiste de det uden salt. Altså, der smagte det ikke godt. Men de andre, altså maden smagte så godt, at de var lidt ligeglade med, at det var måske lidt for tyndt i forhold til det autentiske. Og det var fordi, jeg brugte andre urter, som jeg plejer. Så jeg tænkte, jeg bruger bare de her urter. Der lærte jeg, du bruger samme mærke, samme type, samme alt hver gang. Også samme mærke. Også tomatpuré, du bruger samme mærke. Fordi de er forskellige. Så gik jeg hjem. Så gik du hjem. Ja. Så efter det, så tænker jeg, ved du hvad? Det her, det Coco slutter her. Gik hjem, lavede intet på Facebook, Instagram, ingenting. Alt var dødt i en uge. Og bare ventede på shitstorm. Og så 2 dage efter, der tænkte jeg igen, ligesom med musikken. Hvad var det, jeg gjorde, som gjorde mig rigtig god til at tegne biler? Hvad var det, jeg gjorde? Det var det der med ordbogen, med bilrevyen. Fint. Ram Lygten Bazaar. Købt ind de rigtige mærker. Købt ind til Roald Masabzi. Til cirka 20 personer. Gik hjem, spiste morgenmad. Alt det, der gjorde 7 om morgenen. De har åbent 24/7. Spiste morgenmad. Gik jeg i gang med at lave Roald Masabzi. Så lavede jeg den, og det tager cirka 3-4 timer at lave. Så lavede jeg det, smag på det, ud med det, forfra. Vask op, lave det om igen. Jeg var færdig lidt over 1 om natten. Så lidt over 1 om natten, der havde jeg lavet det 5 gange. Efter hinanden. Da det simrer, bum bum. Og der ramte jeg bare, der kunne jeg lave det med lukkede øjne, bagbundet. 4 om morgenen. Jeg tænkte, okay, nu skal jeg vise folk, hvordan man rigtig laver Roald Masabzi, ikke? Så åbnede jeg igen, og så resten var bare, okay, efter det, der har jeg aldrig nogensinde været i nærheden i at lave en fejl. Men første gang, det var ifølge mig kæmpe skandal, men der var ikke den eneste, der skrev tilbage. Dem, der skrev tilbage, de syntes, det smagte godt, og kødet var mørkt, og det var helt fantastisk, og hvordan kunne du lave ris og sådan noget. Der var ingen, der kommenterede ind på det, ikke? Det viser også, at du hvor mange du ved stopklods der er, før man opnår en eller anden form for succes eller talent eller noget man kan. Men når man er i det, så føles det bare meget værre. Fordi man forventer jo perfektion hver gang. Det ved Keanu Reeves jo. Perfektion hver gang. Det er det ikke. Og folk, de skal nok, altså hvis det kommer fra et rigtigt sted, hvis der er noget fundamental kvalitet i det, så hvis den afviger lidt, så skal folk nok. Så det vil sige, så derfra, så kan man sige, derfra så til nu, så nu har du jo,
altså, du har været i 1,5 år, altså, så kørte du alene. Stå op klokken, 5 om morgenen. Ja. Stå op klokken 5 om morgenen, og så køre på til klokken, 21. 21. Ja. Og så starte igen dagen efter. Ja. 7 dage om ugen. 7 dage. I starten var det kun fri om onsdagen. Det var hver dag fri om onsdagen, og jeg startede 10. april. 5. juni fik jeg en rigtig, rigtig god anmeldelse i Politikken, hvor halv time før jeg åbnede, der var der bare lang kø ude foran, ikke? Stod de og bare ventede til at åbne halv time før. Fra den dag der har jeg ikke haft lukket, der har jeg haft åbent hver evig eneste dag, kun lukket 24. og 25. december. Og du har nu ansat under det Nu har starter jeg med 3 ansatte, ja. Den unge Sigurd. Sigurd, og jeg har flere, som har stoppet, eller du ved, det var under sabbatår, så skulle de læse og sådan ting. Så i alt har jeg haft omkring 7 forskellige igen. Okay. Men Sigurd, Young Sigurd, han har været der. Han var den første, der var der. Ja. Han er der stadig. Jeg har lige fået en, der hedder Susanne, og en, der hedder Will. Ja. Så lige nu er vi sådan holdt på 4. Nice. 3 ud over mig. Ja. Men i starten, der trak det tænder ud. Ja. Og i starten, der mødte jeg unge klokken 5, og så blev det til klokken 6, og så blev det kortere og kortere, fordi det blev så rutineret. Ja. For nu kan jeg bare komme klokken 8 om morgenen. Ja. Og så for at have det klart? Så er alt klar. Wow. 8 om morgenen. Det vil sige, du kan... Jeg kan, 8 om morgenen. 8 om morgenen, 8 om morgenen, så åbner jeg klokken kontraktuelt skal jeg åbne klokken 12. Ja. Nogle gange, så er der ikke kø i forskellige indkoer og bazaren og så kan jeg allerede åbne klokken 11.30. Møder den klokken 8. Ja. 11.30, lugen åbner. Bum. Nice. Men i første lang tid. Ja. Og det handler jo bare om, du ved, konstant, streamlining, ikke? Streamline. Ja. Så det er bare, okay, nu rykker vi den herhen, og nu går det op i sådan her, ikke? Så det hele bare flyder. Ja. Og hvilket i sig selv er jo en interessant proces, ikke? Det der med hele tiden at forbedre tingene, ikke? Altså, så ændrer man lige en lille ting, til det lige sidder i skabet, ikke? Og så det er spændende. Og det gør jeg den dag i dag. Jeg køber gadgets, så nu køber vi de her clips i stedet for. Ja. Nu køber vi de her. Og så kan man jo sige, du har lige været afsted en tur i, var det Berlin? Ja, først, det startede med Danish Street Food Awards i måned siden. Jeg var i, lidt over en måned siden, hvor vi vandt Best Danish Street Food. Ja. Så blev vi kastet videre til Berlin, München, hvor det var European Street Food Awards. Det var så Europamesterskaberne i street food, hvor der var nogle priser, man kunne vinde. Der var 8 priser. Vi vandt i Best Spice, vil sige, det street food i Europa, som er bedst og mest kreativ til at spice, det vil sige kryddermad. Ikke stærk mad, men kryddermad. Det vil sige, iransk mad er ikke stærk mad. Det er gurkemeje og safran og soltør og lime og sådan ting. Ja. Og det var helt perfekt og passende priser i vende hjem, ikke? Man kunne også vinde sådan flotteste vogn og sådan nogle ting, ikke? Ja. Det var de lidt kede af, fordi det var for eksempel svenskerne, der vandt den. Ja. Vi kom hele vejen fra Stockholm af hertil, så vognen kan vinde. Jeg har lavet en god mad i italiensk, ikke? Det var nogle priser, som ikke var sådan mad, men vi vandt Best Spice. Super glad for det. Så tillykke med det. Tak for det. Det, som jeg tænker, der er det spændende ved det, og som vi også har haft talt om, det er, og det er jo sådan et tema, jeg har talt med flere af mine venner om, det her med, når vi forfølger det, derfor jeg spurgte lidt ind til det her med, hvad din motivation var, og i forhold til det med, hvornår vi får succes, og vi ikke får succes i livet. Og det, der er super interessant, det er det her med igen, altså for mig så alt er styret af motivation, så for eksempel, lad os nu sige, du kan være motiveret af et dybere kald, og du kan være motiveret af egoet. Ikke? Det vil sige ønsket om at være noget i forhold til andre. Yeah. Og det er derfor, jeg spørger ind, og det er også det, som jeg vil tænke, at der har været et element, eller ikke bare et element, det kan høre på din historie. For eksempel i din tid som i musikbranchen, der har det været styret af det her sådan ydre anerkendelse, ønsket om ydre anerkendelse. Yeah. Og det, som der så skete, det var, at du ikke fik den anerkendelse, som du søgte. Fordi det i sig selv er oftest vores eget ønske om ydre anerkendelse, den modarbejder selveste, vi kalder det en karmiske lovmæssighed. Ja, og hvorimod, når du drevet af en dybere følt, kraft, et renere motiv, så vil du ofte opleve større succes. Og jeg har masser af venner, sådan, du ved, fordi jeg kender dem så godt, og hvor det absolut har manifesteret sig i deres liv. Ikke hvor de har været ude af en tangent. Jeg selv har været ude af nogle tangenter, og så, fordi jeg søger det her, jeg skal det her for det her. For eksempel, jeg arbejder som, ikke arbejder som fotograf, men jeg uddannede mig selv, hvis man kan sige det på den måde. Jeg gik på nogle forskellige skoler i forhold til fotografi, og så senere med tv.
Og det var helt sikkert ydre motiveret, ikke? Altså, jeg var ulidelig perfektionist i forhold til de ting, jeg lavede. Jeg lavede også nogle flotte ting. Og det der var det spændende ved det var, at det smukke, der kom ud af det var ikke på grund af teknisk snilde, men det var simpelthen på grund af min nysgerrighed. Min vilje til at udforske, så jeg prøvede bare ting af, og så opstod der noget smukt i det. Og min pointe i forhold til det med at sige, det er, jamen, at når vi er åbne og eksperimenterende i livet, så giver livet os gaver. Ja. Så rent teknisk set, så var jeg ikke nogen dygtig fotograf. Ikke? Man kunne sige, på et tidspunkt udviklede jeg selvfølgelig et vis øje for det gode fotografi, men altså ikke noget, som mange andre ikke har. Ikke? Men der kunne jeg se sådan i processen af at udvikle mig som sådan, lad os bare kalde det var sådan en kunstnerisk skole, ikke? Det var Byhøjskolen. Der kom de her gaver simpelthen, hvor jeg fik en idé, for eksempel. På et tidspunkt var jeg med et cirkus, så jeg har faktisk været i et cirkus i 4 dage, hvor jeg fulgte det her. Grunden til at gøre det her, det er, man kunne lave det som sådan en happening. Har Christoffer nogensinde været cirkusartist? Sjovt, du siger det. Side note, jeg sagde, det var første gang, jeg optrådte med rap på Christiania, men jeg har lavet nogle teater i folkeskolen. Ja. Der spillede jeg hovedrollen i sådan en cirkusrevy, vi lavede, hvor jeg spillede klovnen. Ja, så det var Jekago. Jekago. Det var sådan en karakter som Thorsten Andersen, vores matematiklærer faldt på. Jekago er forkortelse af jeg kan godt. Okay. Så det er sådan en klovn, der ikke har ikke noget, du vil selv være. Og så hans navn er jo Jekago. Jeg kan godt, så han kan godt til sig. Så jeg har også, der kan du se. Nå, tilbage til din cirkuskarriere. Så jeg fulgte det her cirkus blandt andet, og det var sådan, hvor jeg ville tage nogle billeder, som jeg havde sådan gammel, jeg havde lånt fotografi fra min mor, sådan rigtig gammeldags, sådan et, hvor du kigger ned i, og sådan virkelig old school, og det var stadigvæk i filmens tid, altså det var før digitaliseringen, den trådte i kraft. Så det var sådan lige på nippet, da det begyndte lige på det tidspunkt, ikke? Hvor nogen var begyndt at gå over til digital. Så jeg har stået i mørkekammer i timevis og så videre. Okay. Men så var jeg med ude der og fulgte det her cirkus, og så fik jeg bare nogle gange med sådan, så havde jeg sådan en idé for eksempel på et tidspunkt. Der var en, når de kom ud af bagtæppet, når de var den optræde, så kom de ud af bagtæppet. Og der var bare sådan en splitsekund, og så var der lige en, jeg havde set. Og så tænkte jeg, ham eller hende skal jeg lige fange. Og så endte det så med, at jeg stod det samme sted, og så bare tog billeder af, når de kom ud. Og det endte så med at blive en vildt flot billedserie, af bare hvor de lige sådan, de lige kommer ud. De ved ikke, der er en fotograf. Og så er det bare sådan, altså virkelig nogle smukke øjeblikke, sådan nogle fine farvebilleder. Okay. Men igen for at sige igen det her med, når man dedikerer sig til noget som kunstner, og det er det, som kunstner gør, det er, at de dedikerer sig til noget. Og så opstår der noget, det vil sige, ja, så kan vi sige, men du har spildt, nej, det har du ikke, fordi du har fået en teknisk kunde, som du så kunne høste glæden af nu, ikke? Altså vitterligt kan høste glæden af, ikke? Forskellen har bare været igen det her, hvad har været drivkraften? Jeg vil sige sådan her, der er ikke noget spildt. Du har ikke spildt 11 år i dit liv, fordi det var en del af en opvågningsproces. Og det, der sker, det er sådan, jeg oplever sådan, vores ego, det er ligesom sådan en, altså vi er ligesom sådan det er os, der er sådan en isbryder, ikke? Og jo mere ego du har, jo tykkere er isen, ikke? Ja. Og på et tidspunkt, så hvis ikke du ændrer dig, hvis ikke du forstår det i dit ego, så på et tidspunkt, så går båden i stå, den kan ikke trække mere, og så er du nødt til at skifte vej, du er nødt til at skifte retning, og det er der, hvor selvindsigten den kommer ind, ikke? Og når det så er, du finder, det vil sige dit indre kald, for mit, jeg har aldrig haft jeg har for eksempel aldrig haft ambitioner om at have penge og så videre, så videre. Jeg ved, hvis jeg har haft det oprigtigt, så vil jeg have penge i dag. Nu har jeg lever fra, altså, jeg har altid det, jeg skal bruge, men jeg har ikke mange penge, jeg har ikke penge optjent og så videre, så videre, ikke? Men i forhold til det her, motivet, skal lige samme tråden her. Ja, så det vil sige, når det er ego-drevet, så vil du gå i stå. Altså du vil møde utrolig meget modstand, og du vil ikke opleve særlig meget succes, andet end sådan korte glimt. Og det vil ikke være det vil aldrig være fyldestgørende. Men når du gør tingene som et hjertekald, som i forhold til det her med kuku, det har været det her et overvist tilbagevendende ønske. Sådan havde jeg det selv, dengang jeg begyndte at arbejde med børn. Det var det, jeg vil sige. Det vil sige, jeg havde sådan et brændende ønske om at arbejde med børn. Men på det tidspunkt, inden jeg blev yogi, der havde jeg slet ikke kapaciteten til det, så jeg blev hyldt ud af det og alle de her ting. Og da jeg så havde været yogi i nogle år, så kunne jeg mærke, at jeg savnede det element. Og så vendte jeg så tilbage til det, fordi jeg så har fået noget ballast. Jeg har sådan, jeg har fundet
noget i mig selv. Altså jeg har fundet en del af mig selv, lad mig sige det på den her måde, som sådan en kontinuerlig proces. Ikke? Og da jeg så gik tilbage til at arbejde med børn, fordi jeg havde mig selv med i det, så oplevede jeg kæmpe succes i forhold til det. Og det er det, som jeg oplever med det her med Kuku. Det vil sige, nu gør du det her, der er ikke, vi kan sagtens blive om, der er ikke noget cool i at have en madvogn som sådan. Ikke? Der er ikke noget sejt som i at stå på scenen og rap for 1000 mennesker, men til gengæld er det en hjertesag. Det vil sige, der er et meget renere motiv bag. Meget givende, og det er utroligt givende, og du oplever kæmpe stor succes i forhold til det. Du har fået kæresten, som du ikke kunne få dengang du jagtede, altså som du ved, fejlslagen rapper. Hende har du fået nu. Nå, men igen, prøv en gang at tænke over det, ikke? Altså det er som også afspejler, jeg tænker, en form for ærlighed. Ikke? Altså, det er jo det, alle film de handler om. Det er how to get the girl i sidste ende. Ikke? Og oftest vil det jo vise sig, det er jo egentlig bare, at vi skal lære at være os selv. Ikke? Altså, vi skal lære at være os selv, og alt det der, det ydre, jagten på det store, anerkendelse, det er spild af liv. Altså fuldstændig spild af liv. Men igen, det er der, vi er, når vi er unge, og vi er forblændet over, når vi ser andre, og vi tror, at respekt er det samme som kærlighed, og æresfrygt er det samme som også for eksempel anerkendelse, og det er bare fuldstændig forskellige ting. Det er modsætninger. Det er vitterligt modsætninger i bund og grund. Og det er det for mig at se, der har været sådan interessant ved at se, hvordan, at, sådan som jeg ser det, hvordan du har fundet, så at sige, dit kald i en vis forstand, og hvordan det bare har affødt en helt naturlig succes, og dermed sagt, så har du arbejdet benhårdt for at få det op at stå. Men igen, nu begynder du ligesom, nu kommer afkastet for alvor. Du begynder at kunne mærke frugten af det lige nu. Bare det, du kan være her. Det var da fuldstændig utænkeligt for et år siden. Ikke? Altså. Jeg kan være her, mens min forretning har åben, og der er 2, der arbejder nu. Men du vil jo ikke engang have forladt det. Altså, Nej. Og der er jo igen, og der er altså, på den måde, at vi to også er meget forskellige. Du er meget sådan som jeg ser det, så er du er meget stabil, du er meget regulær. For eksempel Viggo, jeg havde på som gæst her, jeg har ikke lagt den ud endnu, men på den sidste podcast, han er også ekstremt regulær. Jeg ved selv, jeg formår det ikke. Altså det strider mod min natur. Jeg har sådan behov for at være en fri fugl. Og hvis jeg gør det samme sådan på klokkeslættet, jeg dør som en indvendig. Altså, så jeg har brug for den der. Jeg har brug for det der med, ligesom jeg har nu. Jeg har brug for at have døgnvagter. Jeg har brug for at være på arbejde lidt intens, og så have fri, og så kunne lave andre ting. Men på samme tid med, så tilpasser jeg min disciplin i forhold dertil. Og der kan jeg så godt mærke også, at nu talte vi lidt om det tidligere, det der med, at jeg skal passe på ikke at blive sløset i det. Ikke? Så derfor er jeg begyndt også at stramme op omkring det her. Fordi at for løs, altså så bliver det en afvigelse, og så falder jeg i nogle steder, jeg ikke har lyst til at falde i. Ikke? Men igen, som sagt, det smukke for mig at se, det er netop det her, det er lige præcis det her med at se, hvordan at når du igen genkender, altså du begynder at få skelnen mellem skidt og kanel i bund og grund, ikke? Og det andet, du ved, der kan du se det her, for eksempel for at bruge nogle eksempler fra det, der du fortalte med, så kommer de her unge, og de kommer bare ind, og så laver de et eller andet, de har lige brugt en halv time, bum, så er de bare sådan et kæmpe hit, og man bare tænker, hvad fanden, jeg har brugt 10 år, mand, ikke? Og jeg er teknisk set meget bedre, men det har ingenting med det at gøre. Det er bare fordi, at de er i den ånd. De er måske netop der, hvor du er med Kuku. Der er de bare i forhold til musikken. Det er bare sådan rent, og der er ikke noget sådan, der er ikke noget fordækt. Det er ikke overintellektualiseret. Og det er det, der er problemet også, det er, når vi overtænker tingene, så er det, så har vi allerede ødelagt af min vis forstand. Ikke? Så mister man connection til lytteren fuldstændig. Så bliver det omkring dig selv. Se, hvor god jeg er til at rappe, og se, hvordan jeg er, du ikke? Så det handler ikke om lytteren mere, ikke? Og så bliver det navlepilleri, Præcis, og hvor de unge der, som bare kommer ind, eller det nye, som er fuldstændig ukendte, de har du ved, finger på pulsen, de finder sådan en vibe, sådan en bølge, sådan der, som alle føler, så laver det bare i princippet det om til lyde ord, ikke? Og der sidder jeg bare, nu skal det være teknisk, jeg skal have respekt for alle mulige andre rapper og sådan noget. Ego-præget igen. Ja, absolut, ja. Og igen her, og det er også noget sådan bare, vi har talt om det også før, det her med, og det er der, hvor man ikke du kan ikke intellektualisere dig til, altså den type, specifikt vil jeg sige, inden for musikbranchen, fordi at dem, som har succes, de rammer en tidsånd. Ikke? De forstår, altså, og det er ikke intellektuelt, det er fordi, de er i det der. Så derfor giver det god mening, at det oftest er unge mennesker, der slår igennem. Ikke? Indtil de bliver etableret navn og så videre, men så er det jo, det alderen følger jo med. Det er jo de gamle, de rammer jo ikke de unge. Det vil sige, det er afhængigt. Kan du følge mig i det? Det vil sige, at så dem, der stadigvæk hører Madonna, det er jo dem, der stadigvæk har hørt Madonna. Hun kommer ikke til at nogensinde at fange det unge publikum. Og det er jo fordi, at hun har bevæget sig væk fra
og have en føling med det, der sker nu. Så for eksempel, jeg har fortalt dig historien før også, men for eksempel i min ungdom, sådan de 2 bands, som ramte mig allermest, eller lad os bare sige 3, ikke? Der var en bølge, der var grunge-bølgen, med Pearl Jam, Nirvana. Altså, diskotekerne, de havde forbud mod at spille Nirvana, Smells Like Teen Spirit, fordi folk gik amok, Sean. Prøv lige at høre. Folk, de gik amok, hvis de smækkede teens, og det gjorde de jo selvfølgelig en gang, man havde make-up, jeg kan huske på den sidste i Aarhus, der sidste café, hvor vi kom meget ufrivilligt. Folk, de bare gik amok, altså bare kastede sig ind i hinanden, ikke? Og bare ramt ind i den der, og hvis jeg sådan skal analysere det, og både det med også Pearl Jam og Massive Attack, som er for mig, altså det her 3 også af mine yndlingsband som sådan, ikke? Men de ramte ind i den der tidens smerte i bund og grund, ikke? Der var den her dybe melankoli og ønsket om at smadre det hele-agtigt, ikke? Og så frustration på samme tid med en dyb følt smerte, som var meget kendetegn. I hvert fald for mig selv, ikke? Og dermed også selvfølgelig også, ikke kun mig, men for rigtig mange andre. Og de ramte bare ind i den tidsånd, og derfor var de så populære. Der var der ikke nogen, der havde været 10 år ældre, der kunne have gjort. Det kan ikke lade sig gøre, fordi de ikke er en del af det der. Altså, og det er det for mig, så det er meget spændende, så det er bare sådan for måske sådan en afrunding i forhold til hele musiktingen der, med at vi kan ikke forsere det. Du kan ikke forsere. Du kan godt blive altså for eksempel, nu har jeg jo spillet guitar, og et eller andet dag, så går jeg ud og bosker og så videre, men det er bare for mig selv, altså. Du ved, det vil aldrig blive noget stort, og det ved jeg udmærket godt, altså. Og det er heller ikke det, der er formålet med det. Det er egentlig bare at overvinde min frygt og kunne dele for eksempel noget med andre, blandt andet af motivationen, ikke? Så det synes jeg er meget interessant, og det samme også inden for kunst, vil jeg sige, ikke? Altså hvis du maler, eller hvad det måtte være, det her med at kunne ramme, der vil jeg så sige, der kan du godt ramme, fordi der kan du ramme et andet segment i folk, fordi som regel så er det jo ikke 18-20-årige, der er interesseret i kunst, det vil sige, der er automatisk større, så vil det være nogle andre. Og der kan jeg se for eksempel i den tid, hvor jeg arbejdede med kunst, jeg har haft et par år her på... var det et par år, måske kun 2 sæsoner eller sådan noget. Jeg ved, at hvis jeg havde fortsat, og det er ikke fordi, at jeg ikke sådan ville fortsætte, jamen mere male, jeg ved, fordi jeg kan se de idéer, jeg har, man skal ikke sætte sit lys under skæbet. Jeg kan bare se, at der er så meget tanke i det. Og om ikke andet, jeg vil sige sådan her, jeg ved, at jeg vil kunne opnå succes igennem det. Ja. På den ene eller anden art, hvad det så måtte være, simpelthen for jeg kan se, at du kan, i kunsten, der kan du kan komme så meget i det. Altså og sådan som jeg ser det, der skal både være noget teknisk, men der skal også være noget dybfølthed i kunst, før det bliver rigtig, rigtig interessant. Og der kan jeg se sådan med det bare det korte tid, som jeg var, hvor jeg kunne se nogle af de idéer, jeg havde, som formentlig aldrig bliver manifesteret nu. Men der kan jeg bare se, at det kunne være blevet til noget. Altså for idéerne er så gode, og ikke fordi, at det er mine idéer. Det er bare fordi, jeg kan se idéerne, de er virkelig gode, ikke? For eksempel det der, kan du huske det der med lyset der, ikke? Har jeg vist det? Og det hænger jo derinde, ikke? Altså, jeg ved, hvis jeg var kørt videre af det segment, det skal siges, jeg havde ikke muligheden for at fortsætte på skolen, fordi det passer ikke ind i min livsstil og så videre, og bla bla bla. Der skete alle mulige ting, også min mors død og flytten, bla bla. Alt det der ting. Men jeg ved, fordi det er det, du kan som kunstner. Du kan fortsætte en tangent, og så kan du fordybe dig og ekspandere på det. Så det var... lige nogle tanker der omkring. Men ja, jeg er helt enig, du kan ikke forsere det, når det er kunst. Du kan ikke forsere det, det kan man ikke. Altså lytteren, seeren, whatever, hvilken platform, hvilken format du laver kunst i. De vil se det fra 10 milliarder kilometers afstand. Altså det her, det er ikke ægte. Det kommer ikke direkte fra. Præcis, hvis jeg kigger på en maleri for eksempel, der er nogle ting, der ligger helt klart. Hvis jeg kan se, den her person kan ikke finde ud af at male ordentligt. Jeg kan godt se det for, hvad det er som altså, hvad jeg vil sammenligne med et barn. Okay, men det er da et fint niveau. Men hvis jeg skal imponeres, hvis jeg skal drages mod et kunstværk, så er jeg nødt til at kunne se, at du er dygtig. Ja. Det vil sige, der skal være noget håndværksmæssigt. Og så det næste element, ikke? Det er så, hvad er det, du vil? Det er ikke sikkert, at jeg fatter det. Altså, overhovedet ikke, men jeg skal bare kunne mærke, at der er noget bag det. Fordi hvis det bare er en flot form, så er det ikke interessant. Og det er jo det igen, det er ligesom et menneske. Der er et citat, som jeg nogle gange refererer til, fra en sang, der hedder Samba Sarava.
aimer une femme qui ne soit que belle, c'est comme boire un vin qui ne donne pas l'ivresse. Det betyder, jeg kan fransk, at elske en kvinde, som kun er smuk, det er svaret til at drikke en vin, som ikke giver beruselsen. Okay. Ikke? Og det vil sige, og det kendetegner igen det her med, hvis ting de bare bliver form. Det er også derfor i forhold til, at vi skulle dreje det hele her omkring podcasten. Du har jo hjulpet mig, som jeg siger, i alle aspekter af podcasten, altså både sådan indholdsmæssigt, det er jo mig, der står for det, ikke? Det vil sige, det er jo min levevis og så videre, men hele formen, alt det her med at få det ud og alt det her, der har du været ind over, altså virkelig samtlige trin i forhold til det, ikke? Og jeg har spurgt dig til råds om alt, ikke? Altså, jamen det er ikke, altså, som jeg nævnte tidligere, der redigering, lyd rigtig meget, ikke? Og også på et tidspunkt havde jeg sådan en mixer, hvor jeg på den her lille sag her, ikke? Kæmpe stor, du har købt der. Jamen, sådan, og det var sådan billig bras, ikke? Men, og hvor jeg så bare fandt ud af, det kunne jeg ikke lade sig gøre. Ja. Men, hvad var det, jeg vil sige med det her? Jeg mistede måske lige pointen i forhold til, men det, som jeg i hvert fald tænker, det er, at jeg havde modstand, altså, og det er også noget, det vi har talt om. Jeg har haft modstand på at gøre det her. Jeg har været i gang med processen af at lave podcasten her i årevis. Altså, jeg startede, formentlig er det måske 5 år siden. Ja. Ikke? I hvert fald da jeg boede i København, så det må minimum være 5 år siden, hvor jeg så lavede nogle afsnit, så var det mobilt, og hele processen der, hvor du så faktisk mere eller mindre har været ind over, mere eller mindre fra starten af. Ikke? Og det, som for mig at se, det var, at så der hvor du den sidste gang, hvor du ligesom skubbede mig i gang med det, ikke, der og den famøse halve times rant, hvor jeg bare blev klappet i gang der, ikke? Der var jeg også, altså der var det min indre modstand, som stoppede. Sådan, du sagde sådan her, jamen der var nogle andre ting, jeg prioriterede. Nej, det havde intet med det at gøre, Sean. Det var ikke, fordi jeg prioriterede andre ting højere. Det var simpelthen fordi, at jeg havde en blokering i forhold til det. Altså lad mig bare være 100% ærlig omkring det. Og det var jo det, som du så ligesom hjalp mig med. Og jeg tror tit, det der sker, det er i forhold til, når vi er motiverede. Så min frygt, det var, at det var for egobaseret. Min frygt, det var, at jeg gør det her, fordi jeg skal have anerkendelse. Men det her ved jeg, og det ved du også. Jeg er fuldstændig ligeglad. 101.000% ligeglad med anerkendelse i forhold til. Det er ikke derfor, jeg gør det. På et andet tidspunkt, for 5 år siden, ja, så vil der have været det element. Der var der meget mere ego i forhold til det, så 100% sikkert. Det kan jeg tydeligt huske, fordi vi snakkede meget om det, at det skal være videobaseret. Du var sådan, nej, jeg vil ikke, min ansigt er, at du ved, jeg er ikke så vild med det. Og jeg kan ikke holde ud. Og så var jeg sådan, hvad er der galt med dit ansigt? Det ser, du hate meget, altså, hvad fanden snakker du om det? Du er pisse sjov, og du er intelligent, og alle de her ting. Nej, jeg vil ikke have mit ansigt på. Og alt det. Så, og det lød udefra, at det er ikke noget, det skal ikke være noget ego-baseret noget. Det skal kun være stemme. Og så var jeg sådan, ja, men det er bare så fedt, hvis der er video på, ikke? Ja, og, men lige nu, der er 1000% sikker på, og kan skrive under på 1.000.000%, at det er 100% renheden, altså podcastens renhed, det handler om, ikke? Ja. Hvor i starten, der var der sådan noget der med... Ja, men netop, og det igen, det er jo den der tilbageholden, det der med, at jeg vil ikke have, og i bund og grund, fordi jeg er forfængelig, ikke? Altså, det er jo det, så du vil sige, på det tidspunkt har det været forfængeligheden, der holdt mig tilbage, og det er jo så lang tid siden, ikke? Og så kan man sige, der hvor den sidste gang, der var det så igen det her, og der kan jeg huske, der afslørede du mig, da jeg snakkede om, at altså den her, jeg formentlig lagde op til, altså det jeg fik sagt bag linjerne, det var, det skulle være, altså jeg ikke var god nok, eller det skulle ikke være perfekt, og hvor det bare sådan, prøv lige at stoppe, prøv lige, hvad du siger, altså det er jo processen, og det er det, der var så interessant også at høre, hvor det og var sundt, og det vender jeg tilbage til, når jeg snakker med andre, så siger jeg, så bruger jeg det, du har sagt. Folk er netop ikke interesseret i et endeligt produkt. Det, som folk er interesseret i, det er, at jeg sidder, for eksempel som nu, jeg vil ikke redigere, at jeg ikke kan huske, hvad det er, jeg skulle sige. Nej, det er en del af pakken. Præcis. Det her med, at jeg gennemgår en proces. Og det er der, hvor jeg tror, vi vitterligt fejler i livet, det er, at vi glemmer faktisk at dele processen med andre. Og hvis du kigger, der er ingen rejse, der er interessant at bare nå til sit endemål. Ikke? Altså det vil svare til, at du tager på ferie, og så mål der og komme hjem igen. Ja, præcis. Det er endemålet. Det er jo ikke spændende. Altså. Eller se en film, og så kun se de sidste 10 minutter af den. For eksempel, ikke? Altså. Og det er jo selveste rejsen, og det er jo det, som vi skal huske. Det vil sige, ja, der har været trængsler på vejen. Ja, jeg har mødt masser af modstand, indre modstand, ydre modstand. For satan. Wow, det tekniske var åndssvagt. Du var jo også uheldig rigtig mange. Ja, her vil jeg så sige igen, jeg er jo en skæbnesmand, ikke? Så jeg tror jo på, at alt
det modstand, der manifesterede sig udadtil, det var et indre, altså det kommer indfra. Jeg tror 100% på, at du ved, at den her verden, den er bare en projektion af, hvad jeg har. Det, jeg møder i verden, det er en projektion af mig. Det er det, jeg har brug for, skal opleve. Så det vil sige, alle de forsinkelser, som der kom, blandt andet af teknik, og så har jeg købt de mikrofoner, så fandt jeg ud af, det var de forkerte mikrofoner, altså så mange elementer. Men i sidste ende, så har alle de der hiccups, de har været med til at modne mig. Kan du se det? Det vil sige, der har været sådan en indlejret modningsproces. Ja, det er rigtigt nok. Det var det rigtige, at jeg skulle lave podcasten her, ikke? Eller jeg vidste jo ikke helt, det var sådan her. Men i hvert fald bare sådan den her konceptet af samtalen. Men processen dertil, den var igennem, kan man sige, lad os bare ild og vand i bund og grund, ikke? Altså, og det var igennem de her forskellige trængsler og modstand, og som så gjorde, at jeg med tiden blev modnet. Ikke kun på grund af de der, men som en del af det her. Og så da det så skete, og hvor jeg så havde igen gået lidt i stå, så kom du så og sparkede mig i gang, og så siger jeg, nu skal du i gang. Og så er jeg sådan, ja, okay, efter en halv time, så yes, jeg har hørt Say No More, og så gik jeg i gang, og så har det jo egentlig bare, så kan jeg jo se nu også, altså bare det, du er her nu, fordi nu følger jeg sådan en lille smule modstand igen, så det, du melder dig ind, også, det er dig, der byder ind her, det betyder også det der med, at så på et tidspunkt, selv hvis jeg går i stå, så begynder det at få sit eget liv. Det vil sige, så du ved, okay, så kommer der nogen, og ja, jeg har spurgt masser af mennesker, og nogen har sagt ja, og nogen har sagt nej. Men kan du følge mig i det der på et tidspunkt, så begynder efterspørgselen, når der kommer, så er der en nede fra træningscenter, der så har hørt flere afsnit, der faktisk siger, og så snakker vi om det. Kan du se det, så det begynder, og det er jo det samme, som du oplever i forhold til Kuku. Præcis. Det der med, at du har sat noget i gang, bum, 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 og det er 100% indre motiveret. Du gør det ikke for andre, for at imponere eller noget som helst. Nej, der er et ønske om her. Og så nu, og du arbejder for det, bum, og så begynder afkastet at komme. Præcis. Og det kommer, når du egentlig har brug for det. Kan du følge mig? Og når det er så rent, som det er, så bliver det jo, og det er hele meningen, ikke? Det er, man siger hjertebarn, ikke? Noget så vigtigt præcis, for en, ikke? Det er ligesom en lille barn, ikke? Som man så bliver sådan voksen, og så klarer den sig selv. Så bliver, og ideen er jo, når det ikke er egopræget, når det er så rent, om det er podcasten eller Kuku, det er, at der kommer et tidspunkt, hvor den bliver større end en selv. Lige præcis, så har den sit eget show, du ved ikke? Så kommer folk ind og byder ind, og man skal ikke sådan opsøge og sådan nogle ting. Ligesom ham fra træningscenteret, ikke? Og det her, det er bare starten, den der podcast, ikke? Og se igen, ikke? Så bliver det jo så meget mere, hvor det er nærmest en liste, hvor du skal vælge mellem af folk, ikke? Og sådan er det. Sådan var det også med Kuku. I starten skulle jeg hele tiden overbevise. Og nu er det bare så selvkørende, som det kan være, ikke? Nu med mig, uden mig. Ideen, den var ren, den var god, det var til folket, så den kører bare videre, ikke? Du ved, med eller uden mig. Og det har jeg da rigtig godt med, fordi sådan, Kuku er bedre end mig, er vigtigere end mig. Det er den rene, ikke? Jeg var bare en ventil, jeg var bare et eller andet, du ved. Du var, facilitator, ikke? Ja, det er det, ikke? Og det er også det, og det er også det, som er mit ønske med det her, ikke? Og du ved, whatever, jeg er sådan set ligeglad, hvordan det lyder, fordi jeg ved, hvor mit hjerte er i forhold til det, ikke? Altså, men netop det her med, at altså det er reelt set, der hvor jeg tror, livet bliver smukt, hvor vi er i sandhed, altså udspiller vores rolle, altså smukt, det er netop, når det er, at det ikke længere, det handler ikke om Christoffer. Det er ikke vigtigt. Og så kan man sige, men det er jo dig, ja. Og ja, det er rigtigt nok, det er mig, der er yogi, men det, som jeg ser, og som jeg også vil bekende mig til, det er jo, at jeg ser ikke mig som interessant som sådan, men jeg er ikke i tvivl om, at det, jeg bærer på, er interessant. Jeg er ikke i tvivl om, at, kan man sige, min levevis er interessant. Ikke fordi det er mig. Hvis det havde været dig, havde det været lige så interessant, ikke? Præcis. Men det, som der kommer ud af det, det er det, der er det vigtige. Og der er man nødt til at tilsidesætte sig selv. Præcis. Selvom det kommer fra en selv. Ja, ikke? Ja. Og du er nødt til hvor du kan adskille mellem Christoffer, lige præcis, og det Christoffer har levet igennem, og hans livserfaring. Lige præcis, fordi det her, det er jo, hvad kan man sige, sådan synonym, sådan en essensen af alle de år, du har bare levet og eksisteret, ikke? Det er sådan essensen af din livserfaring. Lige præcis. Du vil ikke alle de år i Indien, arbejde her, træne der, bum, yogalivet, alt det her. Essensen, det bliver den her, ikke? Ja. Og det er jo en del af dig, men stadig adskilt, ikke? Ja. Ligesom med det, jeg kan og ved og ting og sager. Ja. Om det med madlavning, musikbranchen, det er mig, det kommer fra mig. Men jeg var der bare, da de her ting skete, da livet viste mig de her ting, ikke? Ja. Nu handler det bare om at copy-paste, give det ud, så alle mulige andre kan have en del af min livserfaring, ikke? Ja. Og så skal man ikke være så, du ved. Og det fedeste er, når det ikke er egopræget, så er det sådan, det er mig, der gjorde det, for hver gang der er nogen, der nævner iransk mad. Det var rent faktisk mig.
Ja, super fedt, du ved ikke. Ja. Min mor for eksempel, hun, jeg har sagt til min, du skal ikke sige, det er din søn og sådan noget, det er ligegyldigt, bare lad dem, du ved ikke. Så siger hun, jamen, så sad jeg der i, så sagde min veninde, at der er en ung mand på Nørrebro, der laver sådan noget iransk mad, sådan street food, gademad, det er sådan meget moderne, meget nyt, det skal vi prøve en gang. Og så har min mor sagt, ja, det skal vi prøve en gang, ikke? Fordi og så sagde hun det til mig. Jeg var så tæt på at sige, det var min søn, der gjorde det. Så det er lige meget, det er fint. Du må godt sige det, hvis du vil, men ikke for min skyld, du. Det er fint nok, det er lige meget. Det er pissefedt. Det var sjovt, at hun så tog med veninden ned, og så fik mad af dig. Ja, og det gjorde hun også. Og da hun kom ind, da hun kom, så var jeg på arbejde på vej hjem. Og så snakkede vi med, jeg vidste jo ikke, hun ville komme med, og min mor, hun er ikke så god til at sådan skrive og snakke med, hun er ikke så meget på telefonen. Så var jeg sådan, hej, hvad laver du her? Og, hej mor og sådan noget. Kender I hinanden? Så sagde min mor, ja, det er min søn. Okay. Okay. Du ved, så det er ren ved det, ikke? Ja. Det er det der med ikke at blære sig, bare lade ideen køre. Ideen er vigtigere, ikke? Ja. Også når jeg er der, jeg siger aldrig, at jeg er ejer eller chef eller noget som helst. Når kunder kommer og siger, hvor smager det godt, hvem har lavet maden, så siger jeg til folk, bare sig det, der har lavet det faktisk. Ja. Bare altså med vilje tager tingene fra mig. Så hvis det er Susanne, der står, og hun kommer fra et kvarter siden, og jeg har været der fra klokken 7-8 om morgenen og lavet maden, så sig, jamen det er dig, der har lavet det. Fordi du kan jo godt lave det jo, fordi jeg har lært alle sammen at lave maden lige så godt, som jeg kan. Men selvom hvis det er mig, der har lavet maden på det tidspunkt, hvis de siger godt om det, så bare sig det, der har lavet maden. Det er så fint. Det er fordi det hele handler om personen, om det er mig eller en anden en. Ja. Det er personen, der står i Kuku, der repræsenterer Kuku. Det skal være positivt. Ja. Og så er det lige om det er mig, der står der, Sigurd, der står der, Susanne, der står der. Ja. Du ved. Så jeg har sådan nyder... og det er jo totalt. Prøv at tænke bare for, hvor en modsætning i forhold til det, du beskrev før, ikke? Ja. Og det er jo, altså... Og det er jo igen i... Det er lykke for mig. Ja. Det er det lykke er for mig, at jeg ikke prøver... At jeg ikke sådan indre kamp med mig selv med, hvordan kan jeg gøre det bedre? De fleste, de skal vide, det er jo mig, der har gjort det, ikke? Nu er det bare sådan, ja, det er fint. I Bram, altså i BK-regi, der kalder vi det jo, altså i bund og grund, det er jo sådan en, refereret til det som i bund og grund sådan en form for, vi kalder det karma-tit-tilstand, det vil sige, hvor du hensides effekten af det, i bund og grund i dine handlinger, selvfølgelig, man kan sige, og jo, men et eller andet sted, det er den rene gerning, det er, når du ikke, når du gør den altså umotiveret i bund og grund, ikke? Som i sig selv jo, som igen, helt sikkert, det kan du ikke forcere. Altså, og mange mennesker, de gør gode gerninger, men hvor der hele tiden er et etikette. Ikke? Der er altså price tag on it. Lige præcis. Og det, altså, så kan du gøre nok de bedste gerninger, donere 1 milliard, men hvis din intention er at vende imod dig selv, så er det stadigvæk ikke en ren gerning. Præcis. Og målet jo med en spirituel levevis her, specielt inden for det vi gør, det er at nå den tilstand, hvor jeg bare er instrument for det gode, og hvor jeg fuldstændig netop fuldstændig uanfægtet af hvad der kommer tilbage, og ligeglad. Dermed sagt ikke, at der ikke kommer noget tilbage, for selvfølgelig, hvis du er et godt menneske, og du lever et rent liv og giver, for det du bliver, det er, når du fjerner elementet Kristoffer fra det, ikke? Og det ego-baserede Kristoffer, så bliver du en instrument for at give. Så er du en giver i din hverdag, så kan du være der for andre, så er det ikke, du ved, har jeg brugt så meget tid på hundt af dig selv, og jeg tænker, det er også derfor, du ved, i forhold til vores snak, også i forhold til der med lidelsen, vores personlige lidelse kommer faktisk i vejen for det her, for at kunne være instrument, ikke? Så du ved, den lidelse, som du beskrev før, ikke i forhold til det med parforhold, og min egen i forhold til frustration, det gør jo også, at jeg ikke kan være en giver, for eksempel over for kvinder, fordi jeg er så frustreret i forhold til dem. Anspændt, ikke? Altså, og det er jo det der, altså, derfor er det vigtigt, tænker jeg, og det måske sådan kunne være en fin sløjfe på det her, det er vigtigt at få repareret os selv i forhold til at være noget over for andre. Ikke? Og fordi tit så vil man jo sige det, men det du laver, det er navlepilleri, og du gør det kun for dig selv, og ja, det gør jeg, absolut. Men hvad er, lad os nu, hvis jeg sådan skulle sammenligne, lad os nu sige for eksempel, hvis du skulle have børn, hvorfor skal du have børn? For hvis skyld er det? Er det for deres skyld? Ja. Ikke? Eller skal du have en hund for hundens skyld? Ja. Det er jo for din egen skyld. Præcis. Så alt, hvad mennesker gør, det er jo per definition for deres egen skyld. Ikke? Så man kan sige, det her med selvindsigt og alle de her ting, ja, det er den ypperste selvviskhed, og det er det i en vis forstand også, fordi du slipper for selvet. Ja. Det vil sige, det handler til sidst om, netop ikke om dig længere. Præcis. Det handler bare om at være
altså at være så ren som muligt, og bare være et instrument for, du ved, nogen vil kalde det Guds energi, at være et instrument, men bare for den gode energi, bare være et instrument for kærlighed, alle der kommer til dig, de får det, de har brug for, ikke? Og det er jo det, som jeg ønsker selv, ikke? Altså, og det er meget sjovt, det er gaven, ikke? Gaven selv udgiver til sig selv, hvis man slipper sig selv. Ja, det er fantastisk. Er det ikke vidunderligt paradoks? Er det ikke vanvittigt? Jo. Ja. Ikke? Og det er det, der er målt med altså man kalder det Jivan Mukti, altså befrielse i livet, inden for, jeg tror inden for hinduismen, måske muligvis sanskrit udtryk, ellers er det, hvad hedder det, hindi. Men Jivan Mukti, befrielse i livet, det vil sige, du er ikke bundet op af negativ karma. Og lige straks der er ego involveret, så ønsker du noget, så binder du for eksempel, lad os nu bare sige, i forhold, hvis jeg ønsker, at hun skal kunne lide mig, så allerede her er der et spændingsforhold. Det vil sige, så begynder jeg at manipulere, og måske at spænde musklen lidt mere, når hun kommer forbi, og alle de der ting. Det vil sige, der er den her, hvor vi begynder vi arbejder ikke længere på at sætte andre fri, men vi arbejder på at binde dem til os. Og det er i sig selv er dårlig karma, uanset hvordan vi vender og drejer det. Ikke? Og det er det, som spiritualiteten handler om, det er at få opløst hele de der ønsker, og så bare, som sagt, agere, og så bare være der. Ikke? Bum, bum, bum. Gør det, du skal, uden bekymringer. Ikke? Men det kræver, altså rejsen dertil er ikke nemt, det kræver benhårdt arbejde, det kræver dyb selvindsigt, og det kræver, at vi tør at imødekomme vores dæmoner. Ja. En af de ting, vi ikke har talt om, men som vi eventuelt kunne gøre i det næste segment. Nu har vi snart talt i 2 timer, jeg tænker, det vil være passende nu med en pause. Ja. Men det er jo for eksempel det her med sådan det ekstreme. Vi har jo begge to, jeg tror også, du har læst, hvad hedder han, David Goggins. Ja. Så det kunne måske være spændende at kigge lidt på det, men det kan vi lige finde ud af i pausen. Så. Men spændende. Så det er det, vi gør. En lille sløjfe på her. Så til jer derude, så vi holder helt sikkert en pause. Jeg tænker, vi vender tilbage. Sean er her i Randers til i morgen, så vi bør have tid til at kunne lave et lille segment mere. Masser. Ikke? Yes. Så we will be back. We will be back. Fordi det har jeg sagt masser af gange. Måske will be back, men jeg tænker, at det bliver vi. Men tak for den her del din historie med os her. Selvfølgelig. So let's call it a wrap for now. Alrighty.